Velkommen til. I dag sidder jeg med stifter og partner af det unge og kreative produktionsselskab Blond Ink, som tidligere hed Blond Media. Det er Adam Holm. Goddag, min ven. Goddag. P.T. er vi inde på jeres kontor i det bedste klipperum, I har. Der, det eneste. Elitekunderne kommer ind og så får lov at sidde foran skærmen og ligesom se første produkt. Mm. Hvad hedder det? Blond Ink, eller Blond Media, som måske de fleste kender, for det er lidt et nyt navn alligevel, er en virksomhed, som har været en rigtig stor inspiration for en masse unge, håbefulde og kreative individer, som interesserer sig for alt fra foto, video, grafisk arbejde, og været med til at ligesom på en eller anden måde vise, at man behøver ikke at komme fra en traditionel skole, eller man behøver ikke have en vis alder eller en vis erfaring for at komme frem, og især i den tid, vi lever i nu, som vi snakker lidt om bag kamera, med at det er blevet lidt mere, meget nemmere at komme til værks med, hvad end man nu har lyst til, inden for de kreative fag. Og så glæder mig bare til at snakke om jer, din rejse og jeres rejse, og forhåbentlig vil du åbne op omkring et par ting eller to, så der er flere af de unge mennesker, som ligesom også kan føle den der og prøve lykken med deres drømme, som de har. Der er jo rigtig mange unge talenter derude, som lige nu bare ikke udlever deres potentiale af mange forskellige årsager. En af de årsager er for eksempel, at de ikke ved, hvor de skal starte, eller at de har en comfort zone, de tør ikke at fejle, whatever. Hvad tænker du ellers, der er grunden til det? Jeg tror klart, at det har noget at gøre med deres comfort zone. Men det har også noget at gøre med, at det er svært også at finde arbejde. Hvis du gerne vil ud og lave kreative ting, så er det svært at gå ud og faktisk få penge for at lave kreativt arbejde. Fordi der er rigtig mange, der er dygtige den nu til dags. Ikke? Altså, der er mange, der kan finde ud af teknikken. Der er mange, der kan finde ud af at filme og klippe og lave grafik specifikt, som du nævnte før. Så det er svært for folk at sådan, komme ud over rampen med det. Ja. Så er der jo mange, der sådan laver nogle ting freelance, og så har de måske et arbejde ved siden af, eller går i skole ved siden af, men det er rigtig svært ligesom at gøre karriere fuldtid. Ja, det er der mange årsager til. Ja, en af dem er også, at folk underbyder sig selv hele tiden, og fucker lidt markedet op. Ikke? Det må man sige. Det er noget, jeg er rimelig irriteret over. Ja. Men så må man være så dygtig og så god, at man bare er så unik, at folk tænker, okay, fint nok, jeg ved, jeg bliver nødt til at have det her, selvom det er dyrere. Ja, 100%. Og ellers så er der jo nogle unge folk, som gør det i starten, og så skal de ligesom på en eller anden måde udvikle sig, og også udvikle deres priser, og bare udvikle deres håndværk generelt. Men jeg tror, den grundlæggende grund er jo bare, at det er svært at leve af det. 100%. Altså, det er 100%. Det er sjovt, fordi jeg lige inden vi kom her, så jeg postede sådan en quote på min story, der var: "Rest in peace to all the conversations after I told them my price." Sådan det, synes jeg bare var så hårdt. Det er Big Spurg, sådan der, som har de bedste quotes på Instagram. Altså nummer et, det er de der, hvor de bare er sort og så hvid skrift. Men lad os snakke stille og roligt om første gang, jeg tror, jeg ligesom sådan så dig, og ja, det var i byen. Vi er begge to nogen, som har taget rigtig meget ud. Og så kom du bare flyvende rundt, der var helt flyvende drugs og dit og dat og bla bla. Jeg så tænkte sådan lidt, hvem er ham her Snøvelsen in real life, man? Du var med Commander, du var uden underbukser på diskoteket og sådan noget. Og så var jeg sådan lidt, du var bare varm, og så var du og tog billeder, og du var dit og dat. Jeg tror endda, vi har et billede sammen, så jeg ikke er helt forkert på den. Inden fra dengang Sunday, det der hedder museet nu. Og så kan jeg bare huske, okay, den der energi, det er ikke bare noget, man, du ved, kan, jo, man kan godt fake den, men du ved, kender du det, du ved, energi nu om dagen, passion og sådan noget, det er noget, som virkelig sådan er svært at lære. Det er noget, du har i dig, ikke? Jeg håber ikke, man kan fake den. Det vil jeg markere. Man kan fake den til et vis punkt, forstår du, hvad jeg mener? Men du kan ikke beholde den der energi. Nej. Fordi den fader, hvis den er fake. Du enten har den, eller så har du den, ikke? Ja, det er rigtigt. Og mange af de mennesker, jeg har mødt gennem min tid, som er noget rigtig langt, det er faktisk, fordi de kommer med den energi, og de arbejder med noget, de er passionerede omkring og sådan noget. Og så var jeg bare sådan, det var faktisk, jeg mødte dig. Og så bagefter, så var det, så kan jeg huske, så fik jeg sådan en trøje. Det var sådan en grøn hættetrøje, leveret med posten, tror jeg det var. Ja, jeg kan godt huske, vi mødtes lige ude foran. Ja, der kom sådan en trøje der, du kom med den. Lige ude foran det der koncertsted. Ja, og så var det sådan lidt, hey, det er vores nye, du var Blond Media, trøje, og så der var en masse, der havde fået det. Jeg var sådan lidt, okay, sygt nok, du var
når noget er nyt, så ved man jo ingenting om det. Altså sådan, hvad bliver det? Bliver det godt? Bliver det? Så kan jeg huske, hvor jeg postede aldrig noget med det, fordi jeg var bare sådan lidt, okay, lad mig lige se, hvad der er, der skal ske. Noget, fordi nu står jeg i det her reklamesold for et eller andet helt wack, for det gider jeg ikke. Nej, nej, det gider Og så nu står vi her, nu er mig, der interviewer dig, så, du ved, og, så det er altså, big up. Altså, tak. Ved, da du stod der på discoen dengang, ikke, hvad var du for en dreng, og gik du allerede rundt med den idé dengang? Ja, altså da vi mødte hinanden, altså den aften, du taler omkring, da vi har mødt hinanden, altså der har jeg måske været sådan noget 18-19 år gammel, og der havde jeg en klar idé omkring, at jeg gerne ville arbejde med noget inden for reklame, eller inden for film, eller billeder. Jeg startede med at tage billeder på natklubber, da jeg var sådan noget 15 år gammel. Så jeg var i byen, altså weekend efter weekend, torsdag, fredag, lørdag, fra jeg var 15 år gammel, og tog billeder, også dig, også før du kan huske det, og alle mulige andre. Så det er klart, jeg har haft en passion for at tage billeder, lige siden jeg kan huske det. Ja. Og det udviklede sig så til, at jeg begyndte at tage billeder til fester, for jeg kunne også godt lide at feste. Mm. Og de to ting kombineret med hinanden, det synes jeg var rigtig sjovt på det tidspunkt. Ja, især hvis man lige får en gratis flaske oveni, ikke? Det var jo det, man blev betalt i. Det tænkte jeg nok, fordi der var sgu ikke nogen penge til sådan noget. Så var der en eller anden, der var mere sulten, der bare hellere ville du få en flaske for det, ikke? Præcis. Men en flaske er også stærkere end penge, når du går på disco, du har taget billeder, ærlig snak. Ja, ja. Den er mere value. Selvfølgelig kan du også tage de penge og købe en flaske. Meget mere. Men tro mig, den der flaske, den åbner døre op til mange ting. Det gjorde den. Altså, de flasker, det var jo det, der åbnede op til netværk, hvad der i virkeligheden er blevet til det her, ikke? Ja. Og dengang, der drak jeg ikke engang. Du ved, jeg tog der ind, tog bare billeder og var passioneret omkring at tage billeder, og så kunne jeg få nogle venner med, som også var 15-16 år gamle, og så kunne jeg give dem flasken, og så kunne de drikke sig fuld, og så kunne vi ligesom... Og så netværket man derfra. Ja, præcis. Og så... Men hvad føler du selv dengang i forhold til nu? Hvad var det for en slags dreng? Jamen, du var jo ret ung, jo. Jeg er ret ung, men jeg vil sige, at jeg er rigtig meget den samme. Ja. Og det, dem, der kender mig fra den gang, ved også godt, at jeg er meget den samme. Men jeg er jo stadig passioneret omkring at tage billeder og lave film og lave grafik, som jeg også var dengang. Og jeg kan stadigvæk godt lide at gå i byen. Ja. Ikke lige så meget, som jeg gjorde dengang. Og jeg vil sige, at jeg er fandme trappet ned efter... Tømmermændene, de rammer også lidt hårdere, jo. Ja. Gør de ikke det? Jeg får ikke så meget tømmermænd. Nå, så er det bare mig, der er blevet fucking gammel. Men det er, hvis du drikker... Hvis du mixer meget, hvis du mixer vin og øl og drinks og sådan noget. Det gør jeg ikke. Ja, okay. Måske er det bare, fordi jeg drikker ret meget, når jeg så endelig gør det. Ja, det ved Og så nu er vi sgu her, altså det er Børsens Top 100 talenter, ikke, listen og sådan noget, og, altså det går godt. Tak. Skal vi tage lidt tilbage til sådan early stages? Ja, det skal det. Hvor er du egentlig opvokset hen? Jeg er opvokset ude i Gentofte. Okay, hvor hen i Gentofte? I Charlottenlund. Okay. Og du har så gået på skole på gymnasiet derude, det rigtig legendariske partygymnasiet. Lige præcis. Hvad er det, det hedder? Øregård Gymnasium. Præcis. Det er, hvor alle damerne er. Alle damerne og alle dem, alle drengene, der godt kan lide at feste. Ja. Det er også dem, der bruger flest penge i byen i den unge alder. Lige præcis. Og det var det fandt jeg hurtigt ud af. Så jeg begyndte at holde fester ret hurtigt. Og sælge borde og flasker til dem, der godt kunne lide at bruge mange penge. Ja, ja. Så det er jo også en start på en entreprenørisk udvikling, ikke? At den kommer forklædt på sådan nogle skumle måder, som man ikke tænker over, før man bliver ældre. Ja, 100%. Jeg startede med at tage billeder jo, og det udviklede sig så til, at Malte og Juan, som jeg tog billeder for dengang, spurgte, om jeg ikke også ville holde nogle fester, og så holdt jeg en masse fester, og solgte en masse borde, og fik en masse folk ind til de her fester, og solgte en masse billetter i døren, og fik ligesom stablet noget, hvad skal man sige, der... Noget på benene, hvor der var mange mennesker, der ligesom var med. Mm. Det er vildt, der er mange, der synes jeg undervurderer det her med, at hvor stærke netværk man kan få ved at gå ud meget. Mm. Fordi at man møder nogle gange nogle mennesker, som har rigtig mange penge, ikke? Og du ved, at lave alle mulige vilde ting, men så finder man ud af, at deres netværk er ikke engang særlig stort. Mm. Og så ligesom, du ved, så bliver man sådan lidt, okay, så de vil gerne have det, man har, fordi man har et stort netværk, men man vil gerne have det, de har, du ved, de lever det der quiet life med money og sådan noget, du ved, ikke stress. Og det var sådan lidt, det er sjovt, hvordan det der opvist eller tracks, men jeg synes, at der bliver tit sådan set ned på det der med at tage meget ud. Mm. Men der er selvfølgelig også forskellige måder, man kan tage ud på. Ja, altså, det kan det er. Det der torsdag, fredag, lørdag til klokken 5 om morgenen hver gang, den er lidt hård, men sådan tude og lige... Du var stille og rolig, og du var bare for at lige komme ud. Du skal også tænke på, vores arbejde generelt i starten, det er jo ikke særlig socialt. Det er med de samme mennesker, man sidder dag ind og dag ud. 100%. Og hvis man ikke sidder,
hvis man ikke har fodbold ved siden, eller en sport, eller et eller andet, så er det måske de familier, man ser, så er det bare meget de samme mennesker hele tiden. Og det eneste er sådan en outlet, man har for at se andre, det er faktisk på diskotek. Ja, lige præcis. Sådan var det også med mig. Jeg begyndte jo at tage billeder i byen, fordi der var ikke andre, jeg altså, kendte, eller der var ikke andre af mine venner, der interesserede sig rigtigt for at tage billeder, var det dengang. Fordi der var kameraen ikke så udviklet, sådan at man filmede ikke så meget, og man... der var ikke Premiere Pro, og man klippede heller ikke så meget på den måde. Så jeg tog rigtig meget billeder på det tidspunkt, og det var der ikke så mange andre, der sådan gik op i, eller synes var fedt. Så fandt jeg ud af, at så kunne jeg tage ud og tage billeder af folk, der godt kunne lide at have det sjovt. Og jeg kunne rigtig godt lide at tage billeder af folk, der havde det sjovt. Og have det sjovt med dem samtidig. Yeah, all about vibes. Lige præcis, og det er jo det samme, jeg virkelig laver nu, men nu tager jeg så ikke bare billeder af folk, men jeg hygger mig stadigvæk og har det fedt med folk, og samtidig med, så arbejder med dem og laver nogle fede projekter. Ligesom vi sidder og snakker sammen nu, så kan det være, at vi kommer til at lave et projekt senere hen sammen. Ja, ja, præcis. Det er også det, jeg lagde mærke til, når I snakker om jeres virksomhed. Det er det, der I fokuserer rigtig meget på, at der skal være nogle gode fester i, du ved, til julefrokost, whatever, eller bare personalfester. Eller generelt, at folk skal have det sjovt på arbejde. Det skal være hyggeligt, det skal være nice. Men er det ikke også en farlig ting nogle gange, når man fokuserer så meget på det, når man også har en virksomhed, som skal tjene penge? Jo, det er det, men jeg tror, det er vigtigt. Det, altså, kulturen for os er det aller vigtigste. For ellers så har du ikke noget... lad os sige, du har en masse fede kunder, og du har en masse fede projekter, men hvis du skraver det væk, hvad har du så i sidste ende? Så har du din kultur, og hvis din kultur ikke er der, jamen, så er det jo bare en cash machine. Yeah. Og det er super vigtigt, at man ligesom har sammenholdet, og man skaber den her familiære følelse. Det har det i hvert fald altid været vigtigt for os, og det har altid været min drøm at lave det, frem for at få Adidas som kunde. Det er også fedt. Og det bliver man glad for, når det sker. Men det vigtigste for mig, det jeg bliver allergladest for, det jeg bliver allermest stolt af, det er at lave det team, og lave den familie, som vi har herinde, og ligesom lave den der enhed. Det er helt klart det, som vi altid har drømt om. At lave det der sted, som jeg følte, der ikke var, da jeg var yngre. 100%. Sådan rent uddannelsesmæssigt, så bliver man jo sådan, du ved, okay, hvad for uddannelse har du, lidt at være, så læser du har fuldført i gymnasium, men så har der ikke været noget efter det. Nej, jeg kan bare lige... Og så alligevel sygt nok at tænke på, hvornår startede du som selvstændig? Jamen, da jeg var 15. Der havde altså virksomhed der, eller hvad? Ja, nej, men det var jo mest, altså, det var mest cash og flasker, da man var på klubben. Men på papiret, på papiret? På papiret, jeg mener, 16, jeg har haft... 16 eller sådan noget? Ja, 15. Ja. Der havde jeg i hvert fald et lille firma, som kunne sende en faktura en gang imellem. Ja, ja, ja. Skulle jeg lige have noget hjælp fra nogle ældre, hvis jeg skulle sende en faktura, ikke? Men, nogle OG's. Ja, det skal jeg så stadigvæk, men det er sådan en snak. Men jeg startede, altså basically som selvstændig, da jeg var 15, med at tage billeder på klub, og det udviklede sig hurtigt til, så tog jeg billeder til konfirmationer, og bryllup, og 50-års fødselsdag, og 30-års fødselsdag, 40-års fødselsdag. Så jeg var rigtig meget ude og tage billeder hver weekend i hvert fald, jeg føler, det var sådan noget 2-3 år. Okay. Så har du været eventkoordinator hos Frostgun. Ja. Hvad lærer man der, som du kan bruge til at tage med videre? Jamen, jeg ved ikke, om det er specifikt hos Frostgun, at jeg lærte det, men som eventkoordinator, så lærer du at skabe et brand, og du lærer at skabe en buzz omkring en fest eller... Et brand generelt. Altså, du lærer ligesom at få... Et produkt. Ja, et produkt, men du lærer at skabe en hype omkring noget, som andre mennesker skal interessere sig for. Og det er jo også det, vi har gjort med Blond. Så er det bare ikke en fest hver weekend, eller en fest en gang imellem, så er det mere et produktioner. Brand. Så er det produktioner og videoer, men du lærer at tiltrække mennesker, og tiltrække folk, og skabe nyhedsværdi, og hele tiden være relevant. Og så lærer du også at socialisere. Du lærer at snakke med folk, ligesom du og jeg gør nu. Du lærer at tage ud til selskaber og til middag. Og mange af de ting, man ikke lærer i skole, i fagene. Det, som du aldrig lærer i skolen. Det, som de, som de holder dig fra i skolen. Ja, men vi har snakket lidt om uddannelse og sådan noget. Hvad var det for nogle skridt? Altså, hvis vi skal tage starten af Blond Media, ikke? Ja. Du kommer der helt bare. Selvfølgelig, du har lavet de her billeder og alle de her ting. Altså jeg kan huske, er det første, I laver en Morten Breum-video, ikke? Jo, det er det. Ja. Det er jeg godt huske. Ja. Det er lidt research, ikke? Ja, men det er rigtig god research. Og der hvad sker der inden det? Jamen altså, det der skete var, at jeg gik i gymnasiet. Og jeg gik faktisk jeg gik i folkeskolen med min partner Daniel i 10 år.
Daniel, okay. Som er... Som er ham, partner der, også i det. Som er bare, som jeg startede det med. Okay. Som founder det sammen med mig. Mm. Og du ved, vi begyndte at lave film sammen allerede i folkeskolen. Okay. Og synes det var rigtig sjovt, og fandt ligesom hinanden på det. Og vi blev ligesom venner over at lave nogle videoer, og lave nogle projekter sammen, som jo bare var for sjovt dengang. Og så startede vi med at lave videoer i folkeskolen, sammen med Carl Knast, hvis du kender ham nu. Hvad navn siger man nu? Er han producer? Ja, nu er han musiker. Han hedder Carl Malling. Men vi startede med at lave videoer med ham, okay, tilbage i folkeskolen, og synes det var sjovt. Og så startede jeg med at tage billeder i sådan noget. Også i folkeskolen. Mm. Og i sådan noget 9. 10. klasse, så startede jeg med at tage billeder på klubberne, og begyndte så at holde fester. Og da jeg så holdt de fester, der bookede jeg faktisk Daniel, både som DJ, men også som videomand. Aha. Så han hjalp mig med det visuelle til at promovere festerne. Så han hjalp mig med at tiltrække festerne, og menneskerne til festerne. Og Philip, som er min tredje partner nu, han lavede al grafikken. Mm. Og var faktisk også, jeg tror også, han var picker på et tidspunkt. Hvad var for din klub? Det var, da vi lavede en klub ude nordpå, der hed Cubana Klub. Det kan jeg godt huske. Ja, der var jeg Philip var der aldrig, men den var hype nok. Det var sjovt. Der var partybusser fra Inderby og så ud. Hvad så, når du skulle hjem? Når så boede de sikkert i området, eller hvad? Nej, så tog fucking tak. Jo, der var også nogen, der boede i området, men så tog folk hjem. Så men Philip og Daniel hjalp mig faktisk rigtig meget med... Med de ting, du lavede før? Og lave festerne. Og da jeg så var færdig med gymnasiet, så tænkte jeg, nu skulle jeg tage et break, og så var jeg på college i et år, på City College i Santa Barbara i Californien, og studerede filmproduktion. Okay. Men det var bare sådan en normal City College, hvor du tog nogle klasser, og så tog jeg bare sådan et år af en bachelor i filmproduktion. Mm. Så der tog jeg kun fag, der havde med film at gøre. Okay. Og så lærte jeg jo ligesom... Og hvad lærer du der? Jamen, der lærer du det, som du lærer her også, når du er ung. Altså, du lærer... Er det bare basale ting? Eller? Basale ting. Ja. Brug softwarene, brug kameraerne. Hvordan du laver det tekniske. Mm. Men jeg kunne godt mærke, at det ville nok ikke komme mig lige så meget til gode som så mange andre. Så selvom jeg fik rigtig mange gode venner derovre, som jeg stadig snakker med, og havde det virkelig, virkelig godt. Og så var det også bare svært at få det til at hænge sammen økonomisk, fordi du kan ikke... rigtig arbejde, du kan ikke rigtig... Du ved, du skal have et green card, og du kan ikke rigtig gøre noget. Og til sidst i mit forløb derover, da jeg har været der et år, der begyndte jeg ligesom at lege med tanken omkring at lave nogle film med nogle venner, og prøvede ligesom at... på en eller anden måde at få etableret et lille hold, hvor vi kunne komme ud og lave nogle freelance ting. Og så sendte jeg faktisk nogle af de ting, vi lavede hjem til Daniel, og spurgte ham til råd omkring, om han synes, det var fedt og sådan noget. Fordi han var ligesom min guru inden for at lave film, fordi han er så dygtig teknisk. Mm. Og da jeg så kom hjem på sommerferie, fordi jeg troede, jeg skulle tilbage, så ringede jeg til ham, og det var den dag, jeg kom hjem, der er jetlag og var bare ligesom, havde for meget energi, ligesom du også nogle gange har. Så tænkte jeg, jeg skal bare ud. Og så ringede jeg til Daniel og sagde, du kan komme med og skyde noget brev om i Tivoli i aften. Okay. Så det var hans ligesom opgave? Det var hans opgave, fordi han var freelancer og kørte rigtig godt og skød rigtig meget med breven på det tidspunkt. Okay. Så han var sådan lidt i gang og var også sådan noget trailerklipper ude på TV2 og sådan. Altså han er rigtig dygtig. Var det før, hvad nu han hedder? Janik Spind, hvad nu han hedder? Sabro. Ja, Sabro. Ja. Nej, det var faktisk Sabro, der satte Daniel og breven op. Okay. Ja. Så Daniel arbejdede lidt for Sabro og, og hjalp Sabro med han laver ting. Også videoer jo og alle de der ting. Ja, fucking dygtig. Og vi arbejder rigtig meget med Sabro nu også. Ja. Han har været i gang i lang tid. Mange år. Ja. Og dengang, det var også det, der var fedt ved ham. Det var ham, der faktisk sagde det. Husk, vi snakkede om, inden vi lavede interviewet, så snakkede om, at jeg har lavet noget for FCK. Ja. Jeg har lavet en fucking kampagne for FCKs tredje, tror jeg. En af de mest solgte tredje, tror jeg, der har været. Altså, det var også fedt. Fucking syg video fra bunden af kampagne, billeder og alt. Og jeg har ikke postet det nogen steder. Du ved, og det kan jeg huske, Sabro, han var en, jeg spurgte ham sådan, jo, har du gang i den, eller har du ikke gang i den? Så var han bare sådan, bro, jeg har gang i det, men jeg har ikke brug for at fortælle hele verden, hvad jeg laver hele tiden. Så var jeg sådan, wow, den kan jeg huske, den der quote, den satte sig rigtig meget i mig. Også fordi hans partner Janik, du ved, det jeweler, som også laver smykker, han var også sådan der. Du ved, han er sådan en, der slet ikke poster særlig meget. Ja, det var sådan et, okay, sygt nok, så man kan godt bruge måske tiden bedre. For så holder du, i stedet for at sidde og poste, så brug den tid på at faktisk at lave. Ja, præcis. Du ved, at være i gang. Det er også noget, Pete Diddy engang har sagt, som var en stor quote, der rammer sådan noget med, at den dag, han begyndte at koncentrere sig om sig selv og ikke holdt øje med, hvad alle andre lavede, den dag, der tog han stepsene op. Ja.
Du kan stå for at sidde og se folks stories, den tid, du bruger på det, det kunne du have brugt på dig selv og udviklet dit eget shit, kan du følge mig? Ja, han sagde det der quote, før der kom stories. Ja, det er det, det er det. Men sygt nok, okay. Så I tager ind og laver den der video, og du bliver bare bit af det, du ved igen, sådan der, okay, det her, det kan blive større, vildere og bedre. Jeg var bit af det, men jeg kunne mærke, okay, der er også en energi med Daniel, fordi vi kender hinanden så godt. Ja. Vi har kendt hinanden, siden vi var 5-6 år gamle. Og Daniel var på daværende tidspunkt, og er stadigvæk en af de dygtigste, jeg kender til at lave film. Mm. Så det var også bare en fornøjelse at kunne arbejde med en, som var så dygtig. Mm. Og så ret hurtigt, jamen, så, som man jo gør, så poster jeg på Facebook, vi har lavet den her film. Mm. Du vil give mig et kald, hvis du skal have lavet en film. Yeah. Og så ret hurtigt, så inden efter et par uger, jamen, så begyndte vi at lave alle mulige slags film. Vi lavede film for natklubber, restauranter, barer. Ja, det er det, jeg har skrevet med. Diskoteker, tandlæger og så... Tandlæger. Og der, hvor det blev, hvor man virkelig sådan der lagde mærke til, det var der, hvor musikvideoerne kom. Ja, og det startede sådan der i slutningen af den sommer allerede. Mm. Så det tog ret hurtigt. Men hvordan tog I skridtet den helt? Du satte jer ned og sagde, okay, nu gør vi det. Nu kalder vi det her, og nu gør vi det. Altså, vi lavede den der Breum-video, og så kunne vi godt fornemme, at den var fed. Ja. Og så ringede jeg til Philip, Philip Schack, som er vores partner den dag i dag, og spurgte, om jeg ikke lige måtte komme op en aften, og om han kunne hjælpe os med at lave et form for brand. Mm. Fordi vi vidste godt, det skulle ikke hedde Adam og Daniel Media. Vi skulle lave et eller andet, der var fedt. Og så tog vi op hos ham. Hvorfor blond? Blond? På grund af dig, eller? Ikke, faktisk ikke på grund af mig. En ting er, fordi det så fedt ud, lyder fedt, ja, ja. Men også fordi vi ville gerne have noget, der sådan afspejlede den sådan skandinaviske stil, vi havde i at lave film. Æstetikken og sådan æstetikken. Ja. Den der minimalistiske stil. Og jeg boede jo i USA på det tidspunkt, vi lavede det. Jeg var bare hjemme på sommerferie. Aha. Så jeg var meget grebet af, at folk i USA synes, at Danmark og København og... Ja, blond og sådan noget. Og Skandinavien var fucking fedt. Ja. Ligesom du postede på Twitter forleden. Drake, han ved det også nu. Altså, ja. Så der er ligesom, folk ved godt, at København og Danmark og Skandinavien er varmt lige nu, ikke? Ja, og det vidste jeg også dengang. Det er sygt, faktisk. Så det var derfor, jeg havde helt sådan tænkt, at det skulle hedde et eller andet, men vi tænkte også, det kan ikke hedde Scandinavia Media. Der er faktisk mange rappere sådan der. Nipsey Hussle siger jo også på hans album, What I'm Doing Out in Copenhagen, Spinning Euros. Okay, og det var den aften, jeg var sammen med ham. Det er Grammy-nominated album, han er død nu, ikke? Rest in peace. Og Dave, han siger jo også, du ved, noget med København. Mm. Og det var jeg også sammen med ham, så det er ret sygt sådan der, hvordan... at de turer så meget i verden, men mange gange så ender det med nogle gange at blive København, som er det sted, som sådan på en eller anden måde sætter et præg hos dem. Det synes jeg er ret vildt alligevel. Mm. Og det er jo også bare, nogle gange når man bare er et sted, og man bor der, så tænker man egentlig ikke over sådan, okay, arkitekturen, eller du ved, restauranterne, eller et eller andet, eller alle mulige andre ting, fordi det er bare sådan, det er bare blevet normalt for en. Men når man så får folk udefra, og den der måde, at alt ligger så tæt på, og man kan cykle rundt, og man kan, du ved, altså tage toget herfra, metro, whatever, et eller andet, det er bare så bang, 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 ikke? Mm. Og det føler folk jo, altså sådan der. Ja, og jeg tror, det var jeg grebet rigtig meget af på daværende tidspunkt, fordi jeg var derover og se, hvordan folk reagerede, når jeg sagde, at jeg var fra København, jeg var fra Danmark, og altså dem, der vidste, der er også nogen, der tror, at Danmark er en hovedstad i Holland, eller altså, der er mange i USA, der ikke ved, hvad det er, men dem, der ved det, ved det. Prøv her. Når jeg siger, for den nye generation, skabt af den nye generation. Uddyb. Vi startede med at lave content til den nye generation. Vi startede med at lave content til os selv. Vi følte ligesom, der var ikke rigtigt content derude. Kommerciel content. Mm. Musikvideoer, reklamer, brandfilm, mode, som appellerede til os. Mm. Så hele essensen for at lave Blond til at starte med var, at vi skulle lave noget, der var fedt. Ligesom vi kunne lave en fed film til... en fed fest på en klub, eller vi kunne lave en fed film fra en koncert med Morten Breum. Mm. Det samme ville vi ligesom bringe ind i, til et brand, eller til et firma, eller hos en artist. Fordi vi følte ligesom, at det var den kommercielle, kreative branche var ligesom på en eller anden måde gået lidt i stå på det tidspunkt, da vi startede. Mm. Og så var vi jo pisse unge, og er stadig unge. Så det var jo 18 nye generation. Så for 18 nye generation er stadig gældende. Ja. Og det er super vigtigt for os at holde den ånd. Hvad gør I så, når I bliver gamle? Er det sådan fra den gamle generation til den gamle, eller hvad? Nej, så vi vil altid fortsætte med at ansætte den aldersgruppe, vi ansætter nu. Ja. Så det er godt, det er sjovt, at vi bliver gamle. Du siger ansætter, fordi min næste spørgsmål, som står på min lille paper herover, det er, at jeg har læst lidt om, hvordan I lidt ansætter, ikke? I kigger ikke altid på CV og sådan noget. I kigger meget mere på energien og passionen og alle de ting, vi faktisk snakker om i starten af interviewet, som du selv også var meget kendt for. 100%. Det er meget bevidst. Ja, meget bevidst. Jeg har søgt rigtig mange jobs.
Jeg har søgt jobs på alle produktionsselskaber, alle reklamebureauer, lige inden vi startede Blond. Da jeg var hjemme på sommerferie, der tænkte jeg, okay, nu vil jeg gerne arbejde et andet fedt etableret sted. Og hvad skete der? De spurgte mig, om jeg ville lave kaffe gratis altså. Ja. Og de kunne ikke sikre mig, at jeg ville få en stilling nogensinde. Mm. Og så tænkte jeg, okay, altså, jeg har jo været assistent med gratis på en masse produktioner, med mange af de her fotografer og produktionsselskaber. Men jeg kunne godt fornemme, at vi kunne gøre det bedre i forhold til at appellere og ramme vores generation og ramme det, vi synes var fedt. Fordi når jeg var ude og være assistent på en Nick & Jay musikvideo eller på en eller anden modefilm, så synes jeg ikke, det var fedt. Mm. Og det synes jeg var underligt, når budgetterne var høje, og at den målgruppe, man gerne ville ramme, i virkeligheden var Generation Z eller Millennials. Så det er jo ligesom, så tænkte vi, okay, hvis der ikke er nogen, der gør det herhjemme, der er masser i udlandet, der gør det, så kan vi lige så godt prøve. Så når der kommer nogen ind, så husker du tilbage på din egen tid og tænker sådan, okay, jeg bliver nødt til at have noget empati, jeg bliver nødt til at have noget hjerte her, og du vil også se anderledes på det. 100%. Fordi prøv at tænke på, hvis de har ansat dig, så har de sikkert haft en rigtig god medarbejder, fordi du er gået hen og lavet dit eget shit. Måske. Jeg ved heller ikke, om jeg havde været en god medarbejder, men det er også det gode. Men nu er de i hvert fald... nu er der, der er blevet lavet en konkurrent til dem, som også tager mange af deres opgaver. Ja. Og det vil jeg aldrig nogensinde glemme, at... Hvad siger du så, når du møder dem i byen? De unge folk? Nej, dem, som sagde, du kan bare lave kaffe. Ja, men jeg møder dem jo ikke i byen, for de er ikke derude. Det er det, der de problem. Kan ikke komme ind her. De kan måske ikke komme ind, eller så er de bare derhjemme. Og, de er ikke og ude der. Jamen, det er også det, der er et stort problem. Mange af de der rigtig store virksomheder, de er, sådan lidt, de er ikke out der, hvor tingene sker. Nej. Og derfor kan de ikke producere og lave ting, som folk vil have. 100%. Og det samme sagde vi jo til kunderne i starten. Ja, men det forstår de ikke jo. Nej, men... at du begynder at bevise over for dem, at det er rigtigt, præcis, hvad du siger. Og lige selv præcis derfor, at de ikke, så er de stadig sådan, fordi du, vi er konservative i Danmark, ikke? Jo, ja, og specielt dengang, altså bare for 5 år siden, føler jeg, at folk var mere konservative, og folk respekterede slet ikke, at man godt kunne være ung, men stadig levere et godt produkt, og som vi snakkede om før, også at det kostede penge. Mm, ja, ja, er du syg? Du... Altså, vi arbejdede jo rigtig meget gratis i starten, fordi der ikke var nogen, der ville booke os. Man skulle være derude hele tiden, og det vigtigste nu til dags er jo også, at så kan det godt være, at jeg ikke kan være derude hele tiden, men så kan Sløve være derude hele tiden, så kan Alfred være derude hele tiden. Præcis. Hvis jeg ikke er derude, så er Philip eller Daniel derude. Men når derude. I så ansætter os, hvad er det så, I kigger efter? Passion. Ja. Men du kan godt være passioneret og være topsløj også. Nej. Føler du ikke det? Det tror jeg ikke. Det tror du ikke. Det tror jeg ikke, du kan. Så er du ikke rigtig passioneret. Hvis du er rigtig passioneret, hvis du... Du kan godt være passioneret og være sløj til det arbejde, du skal ind i. Jamen, du må godt være sløj. Eller det tager lang tid for dig at lære, fordi du bare ikke er lærernem. Det er fint. Jeg har stadigvæk ikke den dag i dag lært at klippe film ordentligt. Ja. Jeg kan ikke bruge Premiere Pro. Nej. Og det siger jo også noget om, selvom at vi har etableret det og skabt det her, så handler det meget omkring også at finde de ting, du er god til. Mm. Og det vi kigger på, det er, er der nogle nischer, som du er rigtig god til? Mm. Og hvordan er du som person? Mm. Altså, jeg skal kunne lide at hænge ud med dig også. Mm. Og du skal være rar som person. Du kan ikke bare starte herinde, hvis du er dygtig til at klippe film. For det er der så mange, der er nu til dags. Altså, der er sindssygt stor konkurrence, og der er bare mange om budet. Ja. Så det vigtigste er, at du har ild i øjnene, og du er passioneret. Så du vil ikke bare have den maskine, der bare leverer fuld hammer, og altid giver liv, og altid er der til klokken lort, der ikke er sådan en social type, men bare maskine? Jo, hvis ham eller hun er passioneret, og som... og er nogle gode personer, altså rare personer. Du behøver ikke, altså, vi har jo masser, som ikke er sociale, nej. Og som ikke er ude med riven, og hele tiden er derude, men som er ordentlige, anstændige mennesker. Mm. Det handler også omkring, at ligesom du er, at man er ordentlig, og har en god intention over for sine medmennesker. Intentionerne er vigtige. Mange gange kommer man til at act på en måde, som, hvor folk er sådan lidt, hvor man også selv er sådan, fuck, det skulle jeg måske ikke have gjort, eller whatever, men du, så længe ens bagtanker og intentioner er gode, så er man nået rigtig langt. Ja, altså, handler fordi det om... vi som mennesker, vi kan altid fuck op. Ja, det handler bare om drive. Altså, det er virkelig det handler om. At man kan, det er nærmest, man kan nærmest lave det som, ligesom i Klovn, når man ligesom når de laver i motorcykelafsnittet, hvad fanden er de laver Thors øje, hvor de ligesom så sidder han og så kigger han bare. Ja. Og hvis du har ild i øjnene, ligesom du har og ligesom jeg har, det kan du hurtigt fornemme. Mm. Og det, du kan have nogen med ud på en opgave i en time, ligesom Camilla og ligesom din fotograf, hvad hedder du? Jonathan. Mm.
ligesom at I er ude i dag, og ligesom at de er ude med i dag, og man kan mærke fra start, at der er passion, og at man gerne vil det, og man vil gerne levere, og rykker sofaen rundt. Jeg tror, der hvor I ligesom tog den, det var sådan lidt, I var rigtig gode til at samle folk, I var rigtig gode til at have tålmodighed, og det var på en eller anden måde sådan løfte, og jeg vil rigtig gerne snakke om nogle af de der ting faktisk lidt længere hen, fordi at det, jeg gerne vil snakke med dig om nu, og som jeg synes faktisk er noget af det, det er faktisk for mig det fedeste, I har lavet. Det var også det, jeg tror, jeg kommenterede på det og skrev et eller andet og sådan noget. Jeg ved ikke, om det var på LinkedIn. Det var, da jeg så, I lavede jeres eget forløb, jeres egen uddannelse. Ja. Inden for kreativ. Hvor mange uger? 6 måneder. Nå, ja, okay. Ja, det er mange, mange uger så. Ja, ja, det er et par uger. Ja, men det er fordi, jeg kunne huske, at det var i hvert fald sådan et ret langt forløb. Ja, det er et langt forløb. Jeg synes, de skrev uger, men folk, det er også lige meget. Det er det sejeste, jeg lavede. 24 uger. Ja, det er det sejeste, jeg lavede, og det er det fedeste, jeg lavede, fordi det er sådan noget der. Jeg har selv siddet og tænkt, okay, hvis jeg havde det dengang, så ville man bare hurtigere tage steps op. Præcis. Så blev du lidt nødt til at forklare lidt om, for det er klart det sygeste, jeg lavede sådan der. Og det synes jeg også, og jeg er glad for, at du også synes det. Ja. Og specielt, du synes det. Ja. Og pointere det, fordi det er også klart det, jeg er mest stolt af. Ja. Men ideen var jo bare at lave det, som der ikke var, da jeg var 15. Og det eneste, jeg gerne ville, var at tage billeder. Men Adam, det skal man altså have meget overskud til. Ja, fordi det er jo ikke, fordi I tjener på det jo. Altså, nej. Det er det, jeg mener. Altså, det er alligevel køligt nok at lave et forløb på 6 måneder. Det er jo fucking en uddannelse til folk med alternativ. Og når man i forvejen har pisse travlt, har et rimelig relativt lille team og budget i forhold til alle de andre store mastodonter, der er ude. Det er sjovt, de har faktisk kontor herude. TV3 ligger lige her, og Metronom lå lige herover. Ja, men der er også tanke bag at ligge herude. Ja, ja. Okay. Men snakker vi om det. Lad os høre om det der forløb, og hvad I hedder. Der er ikke noget, der er tilfældigt. Hvad det hedder selvfølgelig. Man skal også have law of attraction, jo. Ja, præcis. Hvad hedder det? Fortæl lidt om forløbet, og hvad det hedder, og hvordan det, I kom på det, fordi det synes jeg er rigtig interessant. Det hedder Blunt Program. Det er et akademi. Ja. Og det onboarder folk og kreative unge mennesker til at arbejde her fuldtid på sigt. Så når du attender vores program på 6 måneder, vi PC har vi 3 forskellige kurser. Når du bliver valgt til det program, så er du sikret en fuldtidskontrakt, når forløbet er slut efter 6 måneder. Hvis du klarer den. Hvis du kommer igennem forløbet. Hvor mange timer skal man bruge om ugen? Det er svært at sige, men jeg vil skyde på, at i gennemsnittet vil man nok bruge imellem 60 og 80 timer om ugen. Men de får ikke løn for det? Lige nu har vi faktisk indført, at man får det samme som SU. Okay. Vi har bare lige sat 100 kroner over SU. Ja, ja, bare for at spille det. Og så får du en fuldtidskontrakt, når du er færdig. Så det er jo klart, det er lavet til meget unge mennesker. Det er lavet til den 15-årige dreng, jeg var. Ja, ja. Da jeg boede hjemme hos mine forældre, og jeg tog toget ind til klubben og tog billeder. Det er det, det er lavet til. Det er lavet til folk, som måske bor hjemme stadigvæk. Eller i hvert fald ikke. Men også bare den måde, du ved. Hvad er det så, I lærer dem, som man ikke lærer på de der uddannelser? Agere med kunder. De er jo med ud. De er learning by doing fra dag 1. De er jo med ud på produktioner fra start. Okay. Feven, som startede i program, producer forløbet i sidste uge, som faktisk er lidt ældre end dem, vi normalt har, som er flyttet fra Stockholm, og har søgt programmet, startede i sidste uge og flyttet til Danmark i sidste uge. Og hun var med ude på en soundbox-produktion fra første dag, hun startede. Sejt. Og så har hun været på 3 produktioner i den her uge, og skal være på 4 produktioner i næste uge. Men det er bare, altså. Ligesom et godt eksempel er også Ejgil, som han er 18 år gammel. Han blev færdig på vores program i forrige måned. Ja. Han arbejder fuldtid nu. Han tog vores grafiklinje. Synes måske ikke, at det var det fedeste. Begyndte at sige, han vil gerne være stillfotograf. Ja. Og så kørte han jobs. Og så begyndte vi ligesom at køre ham i stilling som stillfotograf. Sidste uge, der skød han den globale soundbox-kampagne. Sejt. Bare ham. Med assistenter på. Ja, ja, ja. Som er assistenter for ham. Ja, ja. Og han. Han er også cool, hvad hedder det, Jesper fra Soundbox. Ja, altså. Jeg tror faktisk, vi skal have ham med i podcasten også. Uden at sige for meget, uden at pege for mange ud, så er Soundbox klart en af vores yndlingskunder, fordi de har fuldstændig samme energi som os, og har samme visioner. Og han har jo også lavet den der movement. Har du set det? Ja, det har vi hjulpet med os. Ja. Vores grafiske afdeling og kreative afdeling i akademiet har lavet deres kampagnefilm. Okay, okay. Sejt. Ja, så fotografen, klipperen. Der er også på tide, der kommer noget nyt shit, forstår du, hvad jeg mener? Fordi du er så træt af mange af de der. Det er også derfor, jeg rigtig godt kan lide Heartbeats.
Og som jeg laver podcasten med. Fordi du ved, Le, hun gik bare ud og sagde, jo, fuck alt det her bullshit. Ja, lad os lave noget. Så lad os lave noget nyt, lad os lave det forbundet, lad os lave det ægte, lad os indsætte nogle rigtige mennesker, du ved noget, ikke alt det der branche, pis og lort, du ved, altså sådan, du ved, og det er derfor, jeg fucker bare med det, jeg er rigtig glad og stolt for at arbejde med Heartbeat, jeg har ikke arbejdet, jeg ikke, tror ikke, jeg har arbejdet et sted, som har haft så sygt et team, jo, du ved, da vi lavede TV3, det var meget småt, du ved, og de samme mennesker, det var virkelig samme pres, men det her, det har været sådan hele vejen rundt, og derfor er jeg psyko glad for det. Ja, der er mange, der lytter til det. Altså i dag på kontoret, da jeg sagde, at vi skulle lave det her i aften, så var der mange, åh oh, fedt, det har de lyttet til. Okay. Jeg snakkede med min ven Emil Munk, som du også kender, som laver Fung og Reduced og sådan noget. Han sagde også bare, prøv at det er fucking fedt. Det har han lyttet til, han har næsten lyttet til alle afsnittene, så det er også klart, at du ved. Så har han fandme givet en gas, fordi der er fandme mange, og de lange. Jo, men jeg tror ikke, han har lyttet fra indtaget. Men i hvert fald lyttet til det, der er relevant. Ja, præcis. Og ikke kun set de små Instagram-videoer. Han har dykket ned. Man skal dykke ind i det. Ja, man skal dykke ned. Man skal også finde sig tid til det. Men ja, det skal man. Men der var corona jo. Men det var også... Ja, corona, er du sindssyg. Den har været god på podcasten. Der fik man lyttet til nogle podcasts og gået nogle ture. Er du sindssyg. Adam, fornøjelse at sidde og snakke. Det er jo mange gange, når jeg sidder og laver de her interviews, så føler jeg, at man kunne blive ved i rigtig lang tid. Altså når vi snakker 3-4 timer, sådan noget Joe Rogan shit. Det kan vi bare gøre. Jeg har ikke nogen baggrund, jeg ved ikke, om I har. Nej. Hvad hedder det? Alt godt. Vi er stadig langt fra, hvor vi skal være. Nå, det er godt. Vi er kun i 30%, 40 måske. Okay. Når man starter sådan en... i sådan den kreative branche, ikke? Som sådan en ung og kreativ dude, så sker der altid rigtig mange skøre ting i starten. Og man havner i sådan nogle situationer, hvor man tænker sådan, shit, bro. Fordi man er så ustruktureret, det hele er nyt, man har den energi, og man er sådan helt, wow. Hvad for nogle, jeg ved, I har haft nogle, hvad for nogle af dem har været de vildeste, sådan der, hvor du tænker, shit. Og det må også gerne være nogle, du har fortalt før, men ja, hvor ja, du måske, selvfølgelig. Måske kan jeg fortælle den altså, igen med en twist. Du er lige starten. Der var der ikke vildt mange skøre ting, fordi der var vi jo altså vi var meget ude at filme på klubberne og på restauranterne og, og lavede koncerterne og sådan nogle ting, men det var ikke det helt vilde. Det var mere sådan, da det begyndte at tage rigtig fart, og vi begyndte sådan at få medarbejdere, og vi skulle have et kontor, og, og vi var så unge. Vi var jo i start 20'erne og vidste ingenting, og havde ingen uddannelse, og havde ingen idé omkring, hvordan noget som helst altså ligesom hang sammen. Så det var sådan noget som at... Da vores revisor siger til os, at vi har brugt 60-70.000 kroner nede i kiosken på Værendomsvej på Snickers Bites og kanelgifler. Og samme sommer, der tog vi til Las Vegas i 10 dage og skød Han Køb Mount Puma. Okay. Som var en fed kampagne at lave. Altså det var ligesom, der har vi været i gang måske et år. Ja. Og der kan jeg huske, det var sådan, der tænkte man, okay, det nu skal det nok blive til et eller andet. Når vi får lov til at lave sådan noget her, så skal det nok gå. Ja. For det er klart, der var jo nogle momenter i starten, hvor man tænkte sådan, okay, skal vi bare lave film for bar og for natklubber? For Rekom. For Rekom, inden Rekom var fedt, og de havde solgt det for en milliard og alt sådan noget. Altså, da Rekom var sløjt. Nu giver det liv. Det kedeligste move, Rekom har lavet, det var jo, at corona kom, alle var bange, Rekom var sådan der... Fuck det her vi shit. Køber bare alt. Vi køber alt til den laveste pris nu, fordi på et eller andet tidspunkt åbner shitet op, og så er det bare motherfucker os, der ejer det. Ja. Det er noget af det køligste, jeg har set nogen har gjort under corona. Men altså, Rekom er og Rekom bare kæmpe lige for folk, det er dem, der ejer rigtig mange forskellige bar, diskoteker. Ja, det var der, jeg startede med at arbejde. Ja. Altså, det var der, jeg arbejdede, da jeg var 15, der startede med at se billeder på Park. Ja. Og det var Rekom, der ligesom var en del af det. Præcis. Ja, men det er også derfor, jeg nævner det. Mm. Men altså der er jo nogle ting med sådan noget i udlandsture. Ja, der var nogle udlandske ture med sådan noget droneting og alt muligt. Det har man jo læst lidt om, men man har aldrig sådan der fået den fortalt med munden. Det har altid været en lille tekst på en eller anden interview en eller andet sammen. Der er jo stor forskel på at høre noget fra mandens mund og fra at læse et eller andet. Ja. Men man kan ikke twiste det, der kommer ud fra munden. Nej, det kan man ikke. Og det kunne godt være, at alle ikke har læst den historie, så kan du opfriske den, hvis du har lyst? Ja, altså vi skulle skyde musikvideo med Foley i Marokko. Ja. I Nador, hvor han... ikke hvor han er fra, men hvor han, noget af hans familie er fra. Ja. Og det vi valgte, fordi at vi bookede jo i sidste øjeblik, og der var ikke rigtig sådan, hverken Philip eller jeg og min partner, kunne finde ud af projektet rigtigt, og vi vidste ikke lige, hvad det ville sige, så vi skulle ligesom derned sammen. Og vi skulle bare ned og skyde. Vi skulle bare ned og skyde sammen med vores fotograf Robin, og Daniel på det her tidspunkt, der var han i USA et halvt år, okay. Og lavede nogle opgaver derovre, og
For jer, eller hvad? Ja, vi prøvede lidt at lave en afdeling derovre, og det fejlede lidt på det tidspunkt. Men han var der over i noget tid. Det er ligesom Driver jo også lavet i Tyskland, jo. Ja, de prøvede jo også at lave det i USA, som også fejlede. Det vidste jeg faktisk ikke, måske lidt for stor konkurrence derover, men fuck det, det er en anden side at snakke. Præcis. Vi lavede lidt ting. Yeah. Vi lavede faktisk en dokumentar med Sara Larsson, og for Sara Larsson, som aldrig kom ud. Okay. Men vi blev betalt af Universal. Luksus. Det er en anden snak, men vi skulle afsted til Marokko, og fordi alt blev booket sidste øjeblik, så vi læste ikke op på reglerne med, hvad må du få med i land, hvad må du tage med ind i landet, og du skulle åbenbart have noget, der hedder en carnet, og der var alt muligt. Det er sådan noget. Det handler omkring, når du ligesom tager dyre ting med ind i landet, så er der noget med noget tolv. Nå, okay. Men du kan også høre på mig, altså jeg ved det stadigvæk den dag, der ikke rigtig, hvad et karné er, men vi skulle have de der med. Så tog vi afsted, og set, i bagspejlet, så skal man jo selvfølgelig flyve direkte til landet, hvor man skal filme i. Ja. Men det vi valgte at gøre, fordi det var billigere, det var, at vi fløj til Malaga. Så tog vi en båd fra Malaga i 3-4 timer over til. Så virker det jo endnu mere suspicious. Ja, men så tog vi den der båd over til det, der hedder Melilla. Og Melilla er, hvis du ikke ved det, en spansk by, der ligger i Marokko. Okay. Giver det mening? Ja. Så grænsen, er det de rykker i alt? Det er der bliver rykket mest i hele Europa. Ja, okay. Uden at jeg fedt, ved og det. Så kommer I med droner. Så kommer vi med droner, kameraer, kæmpe store bokse. Stærkt arbejde. Alt muligt. Fire kridhvide drenge, der står der helt angst med udstyr. Og så prøver vi ligesom at gå ind over grænsen med alt udstyr. Ja, man gik ind over grænsen. Fordi vi havde ikke nogen biler, og det var ligesom. Det var lidt hulsebult. Jeg mener, Foley og Amen var med, da vi fløj til. Jeg kan faktisk ikke huske, om vi gik ind over grænsen med dem første gang, eller om vi gik ind over grænsen, og så blev afvist. Og de så kom tilbage. Okay. Men så prøvede vi at gå ind over grænsen, og de tager os med det samme. Ja. Ind i, jeg ved ikke, hvad det hedder, varetægt i mellem grænserne, mellem Spanien, Melilla og Marokko i Nador. Okay. Og det er ligesom, der er en grænse der. Skulle I strippe sådan nøgen, eller hvad? Altså, noget der minder om i hvert fald, at vi skulle gennemsøge alle vores ting. Og det er klart, de fandt jo kameraer, de fandt droner, de fandt alt. Ja. Og så var de bare sådan, det der, det konfiskerer vi. Det ender så med, at Foley og Eman får snakket med dem og siger, okay, hvis vi bare tager tilbage. Hey, YouTube, I'm very famous with rap style i Danmark. Ja, den prøvede vi også at køre, men den gik ikke rigtigt. Ja. Den er måske heller ikke så god, hvis man har sådan nogle gangstervideoer, så bliver de endnu mere glade, ikke? Ja, men lad os nu bare antage, at han lavede popmusik, du ved. Ja, så ville det måske se lidt bedre ud. De var fuldstændig glade. Var de det? De ville bare gerne tage vores ting. Okay. Og spytte os som nogle brugte bolcher tilbage til Spanien. Heldigvis endte det så med, at vi fik udstyret med tilbage til Spanien. Altså med til Melilla. Ikke hele i Spanien, men den spanske by i Marokko. Ja. Og så prøvede vi ligesom at smule udstyret igennem en bryllupsfotograf dagen efter. Som. Det har du ikke fortalt, det her. Nej, jeg ved heller ikke, om jeg må sige det, men det kan godt være, at jeg siger, at det skal klippes ud. Ja, okay, det har jeg også sagt, men det skulle lige finde ud af nu jo. Men det kan jeg jo lige tjekke med Foley, om det er okay. Ja, okay. Vi prøvede faktisk at smule udstyret igennem en bryllupsfotograf, som arbejdede både i Melilla og i Marokko. Okay, det er en movie. Den regner de så også ud. De får færden af, at der er et eller andet med det her. Så de finder det udstyr, de finder dronen. Sammen. Tilbage med det. Og synes de ikke tog det der? Ja, men jeg tror bare, han var jo altså marokkaner, så det var ligesom. Jeg tror, at de ville ikke gøre ham ondt, men de ville i hvert fald bike ham ind med det udstyr. Nej, så han kører sig tilbage, han har et eller andet kælderlokal i Melilla, hvor han så kan stille sit udstyr. Han kører så ind i Marokko kun med sit eget bryllupsudstyr, og siger ligesom, okay, jeg kan ikke hjælpe jer. Ja. Dagen efter, så tænker vi så, okay, vi bliver nødt til at komme ind i Marokko og få lavet den her film, og så må vi finde ud af det derfra. Og så går vi over grænsen igen. Bliver gennemtjekket i hoved og røv. Her kommer Foley's onkel og hjælper og agerer lidt tolk og ligesom får reddet tråden ud. Mm. Og vi kommer så endelig ind i Marokko. Mm-hmm. Herfra, der skal vi så finde noget udstyr, for vi har ikke noget udstyr. Vi har ikke engang altså, mit lille kamera, som jeg tager billeder med. Vi har ingenting. Og så ringer vi til en ven, Foley har, der hedder Mohsin.
Mohsen. Stager man sikkert M-O-H-S-E-N. C-I-N, tror jeg faktisk. Okay. Det er, fordi jeg har en spiller på vores futsalhold, der hedder Mohsen. Jeg kan faktisk ikke huske det. Men, han er fandme god. Nå, men han kunne hjælpe os. Okay. Han laver film i Marokko og kunne ligesom facilitere en masse udstyr til os. Og så mødtes vi på et eller andet hotelværelse, hvor der var blod på væggene, og fedt, der var man. Rigtig nøjeren stemning. Med ham, og han havde så skaffet alt det udstyr, vi skulle bruge. Alt det udstyr, vi havde med fra Danmark af. Dog ikke lige drone, fordi det er åbenbart meget ulovligt. Ja, ja. Sony FS7, det hele. Sony FS7, nogle optikker og noget 35mm analogkamera. Jeg kunne skyde stills med også, fordi det gjorde jeg også stadigvæk dengang. Ja, ja. Der skød jeg også nogle stills. Ja, ja, ja. Og en lille monitor. Og det var ikke det bedste setup. Men faktisk starten af videoen... Men er du også enig om nu om dagen, sådan at du var sorry afbrudt lige der, men du var... Det tager den bagefter. Ja, ja, men det er bare... Nej, det er bare fordi... bare snak videre. Jamen, det er bare... Starten af videoen, der hvor han står på færgen, og som lidt er sådan en... Det er lidt en reference til The Blaze-videoen. Aha. Hvor han kommer hjem til Algeriet, ja, Dali Bensalar, som vi også lavede film med senere hen, som spiller med i den film, er med i den der Modern Issues-film, vi lavede med BLS senere hen. Okay. Så det var også lidt en reference, og ligesom hyldest... Introen var en hyldest til den film, til den musikvideo, ja, okay. som er i mine øjne den fedeste musikvideo, der nogensinde er blevet lavet. Ja, ja. Du har set The Blaze Territory, ikke? Nej. Den skal du se. Det er den fedeste musikvideo, der nogensinde er lavet, synes jeg. Okay. Den skal jeg se, så. Men den intro, vi lavede der, som var en hyldest til den video, er faktisk skudt på færgen med vores eget udstyr. Aha. Fordi det er fra Malaga til... Til... Ja. Sygt. Ja. Har du ikke pisset nøjeren på? Jo. Jeg tror ikke, jeg har været så bange for i hele mit liv. Fordi du tænker jo alle mulige tanker. Du tænker jo, hvad kan de gøre? Og du ved, da jeg så begynder at kigge over på Foley, som også er bange, så tænker jeg, okay, han har heller ikke stået i den her situation før, og han holder heller ikke hovedet koldt mere. Og der er også bare nogle anderledes ting, når man er i udlandet. Sådan der. Altså, jeg var også i Uganda i 20 dage, når du skal gå ind på hotellet, så står folk med 2 gange AK-47. Det er også... Og det er der, hvor du bor. Ja. Det er sådan lidt, okay. Hvorfor gør de det? Og hver gang du sætter dig op på sådan en, de kaldes båter, det er sådan nogle ligesom knaller der, hvor der kan sidde 3 på motorcykelagtigt, så ved du ikke, om det er din sidste tur. Nej. Men den koster 5 kroner. Ja. Du ved, så er det sådan lidt, hvad gør jeg? Du ved ikke, tager jeg turen, eller du ved. Så jeg ved godt, hvad du mener med, at nogle gange får man bare en syg nøje på, når man er sådan nogle steder. Jeg fik virkelig, virkelig... Og vi var alle sammen sindssygt bange. Men det var også en forløsning, da vi så kom ind i landet. Men lærte I så noget af det, Adam, for helvede? Ja, vi lærte jo, at vi skulle have en kané, og vi have en producer, og vi skulle have Daniel hjem lige med det samme, så han kunne begynde at være producer og projektleder. Okay, okay. Og vi skulle fandme også ansætte nogle folk, og vi skulle bare styre på det. Ja. Men nå, men Adam, det jeg ville spørge for, stille dig spørgsmål om før, for da jeg kom til at afbryde dig, det var, at alle kan have et kamera i hånden. Mm. Og trykke record og lære indstillingerne. Du ved, altså det kan jeg også lære ret hurtigt. Ja, jeg har svært ved at lære det faktisk. Jeg har haft rigtig svært ved at lære det. Ja, tekniske. Men du ved, det er teknik. Det er teknik. Det skal nok kunne læres. Mm. Ikke uden at snakke whack om du ved, det, du laver og sådan noget i baggrunden her, der filmer. Mm. Men det er jo meget vigtigt at være øjet ser og hvad du filmer. Ja, 100%. Altså... Ja, du kan have det bedste, vildeste, bedste udstyr, og så kan jeg se en eller anden musikvideo, der er fucking whack. Det og så kan jeg se nogen, og... som har du ved, whack-udstyr, og så laver de bare det vildeste. Ja, men det er og meget det er sådan lidt, jeg tror, der er ret... Altså sådan, folk har ikke forstået den. Ikke endnu, men nu jeg har jeg også det... set nogle af jeres, du ved, det er ikke for at lyde som sådan en, ikke? Hvor jeg nogle gange har siddet og tænkt sådan lidt, bro, det er alt for nemt at få en fed location og et godt kameraudstyr, og så lave en video... som for nogle andres øjne ser fed, men i min verden er det bare sådan et, jeg ved godt, I kunne have lavet det der 30 gange bedre. Nu behøver jeg ikke nævne, hvad for nogle jeg forstår, hvad du mener. Videoer. Og du ved, jeg er glad for at se, at I kommer videre fra det, fordi det er sådan et, det er det nemmeste i verden. Du ved, det er at filme nogle fede locations, klippe det sammen, have noget godt udstyr, lidt slow, lidt godt objektiv. Ja. Og så har du lavet dine ting. Jeg ved godt, hvor lang tid det der har taget at filme og klippe og sådan noget. Ja, men jeg forstår, hvad du mener. Forstår du, hvad jeg mener? Og men... det er bare ikke det, I skal stå for. Nej, men det er en del af rejsen også. Ja. Det er en del 100... af rejsen. Jeg skal ikke så sige, at de ting, jeg lavede i starten, var de fedeste i verden. Nej, men jeg tror, at det er vigtigt, at de unge, der starter i vores akademi, for eksempel, at de også laver det og er med på den rejse. Ja. Lærer teknikken og bare filmer ud på en fed location og klipper det sammen. Ja. Og at det ikke skal have en dybere mening, fordi
For mig handler det omkring... For mig handler det mere om, at I kom med store armbevægelser. 100%. Det var og så, branding. Du ved, og så, du ved, så ser man noget, og så er man sådan lidt, det ved jeg bare ikke godt kan gøre bedre. 100. Men jeg tror, det handler om, du skal, for os, der har det været en proces i, at vi har lært, imens vi har gjort det. I stedet for, at vi har... Ventet. I stedet for, at vi har ventet, og i stedet for, at vi har blevet uddannet til at kunne gøre det, så har vi uddannet os selv. Og det har jo gjort, at så har du produceret rigtig meget, og den dag i dag, når du kigger tilbage på meget af det, jamen, så er det måske ikke 100%. Der, hvor du havde dit A-game. Du har 100% ret, fordi... Det, og det, det, der er en del af rejsen, det er ligesom at hele tiden prøve at skabe progress. Altså hele tiden prøve at lave noget nyt. Ja, hele fordi tiden. Det største problem er dem, der aldrig prøver at starte rejsen. Ja, ja altså, det, forstår det er du, hvad jeg et mener? Stort problem, ja. Fordi de aldrig tør, fordi de er bange for... Men, ligesom, det er jo det, vi kan facilitere hen, ikke? Altså 100. Det er dem, der måske ikke tør at tage det der step. Men jeg kan godt lide de svar på det til gengæld, fordi du ved, normalt så stiller jeg kritiske spørgsmål og sådan noget i mine interviews. Det gør jeg faktisk ikke så tit, du ved. Men nogle gange, nu kender vi hinanden også bedre, ja, du ved, har mutual respect for hinanden og hvad vi gør. Der er også sikkert nogle ting, jeg har lavet, som du tænker, hvorfor har du lavet det og whatever. Og det er bare fair, det er fedt, fordi det er de fedeste sådan måder at have samtaler med folk på, hvor man er ærlig over for hinanden. 100%. Så hvad jeg mener? Men det er noget, vi har tænkt rigtig meget over, fordi jeg tror, for eksempel min partner Philip, som er vores creative director og instruktør, præcis. Han er sindssygt perfektionistisk omkring hans håndværk. Ja, det ville også være pisse irriterende for ham at komme et sted hen og vide, at hvis jeg lavede det sådan her, så ville det være det fedeste, og så kommer der en kunde og siger, at jeg skal bruge det her. Hvor det er sådan et, jeg tror slet ikke, du forstår, det er ikke det, der er fedt. Nej, præcis. Men det er også sådan, du laver en forretning, og det er også sådan, at du laver det, vi har lavet her. Ja. Laver et mediehus og en enhed med 35 mennesker, som har så høj volumen, at vi producerer 40 film om måneden. Og det skal vi... Det er som om, du ved præcis, hvor jeg vil tage interviewet hen. Du ved jo ikke, om jeg har lige... Har du lige luret? Om jeg lige har luret på din computer. Hvad tror du, der står på den næste? Volum? Forretningsmodel. Okay. Det er bare emnet. Ja, okay. Og så kommer underspørgsmålet. Men forretningsmodellen er volum. Ja. Nu kommer en spørgsmål. Nu kommer mange sådan nogle lidt mere tekniske spørgsmål. For det er det, jeg har glædet mig allermest til. Fordi det er det, jeg tror, at folk, når de lytter til podcasten, og grunden til, at de også har lyst til at lytte til den, fordi de har lyst til at høre din rejse og Blond Media. Blond Ink. Det er fordi, Blond Media er mere kendt jo. Det var, men vi skal nok prøve at gøre Blond Ink mere kendt. Nu har du i hvert fald fået tøjet. Ja, præcis. Og har det på. Jeg tager det på måske i morgen. I morgen. Når du starter en virksomhed, som du har gjort, så laver du i starten rigtig meget gratis arbejde, for at komme ud der, og du laver for et budget, og så bruger du hele budgettet på videoen. Og plus måske også noget minus nogle gange. For at gå ud og ligesom at vise, her, det er det, vi kan. Så laver du det nogle par gange, og så til sidst får du lidt stress over sådan, hey, jeg har bevist, hvad jeg kan, hvorfor bliver jeg ved med at komme med de samme budgetter igen? Og igen. Og igen. Du hæver din pris, de snakker ikke til dig. Okay? Og så lige pludselig, så har I lavet rigtig mange gode ting. Og de der, som ikke gad at være med på regn, fordi det var for nær eller whatever, de troede, de kunne finde noget andet bedre, og så lavede de noget lort med nogle andre, så står du og griner og tænker, de kunne bare have givet den 20 lav mere, eller et eller andet, så har vi lavet det. Så kommer der så på et tidspunkt, hvor man bliver rigtig nice, og folk vil have det, og der kommer også nogle andre, som er ikke er lige så nær i, som bare gerne vil fyre den af. Der har I jo stadig et lille team. Ikke også? I får opgaver ind, og de her personer, I har, på teamet og freelance, whatever, de kan jo ikke lave flere opgaver på én gang. Nej. I den tid i hvert fald. Så mit spørgsmål går på, når man starter der, hvor I er, hvordan kan man så følge med i at vækste og stadig opretholde den samme kvalitet? Fordi når du går ud og booker ham her freelancer, så er det ikke din A-game freelancer. Forstår du, hvor jeg vil hen? Ikke hvis A-game freelanceren er på et andet projekt. Præcis. Ja. Og han kan ikke have måske den fulde fokus på de der. Så spørgsmålet er, hvordan I gjorde det, hvordan I havde et produktionsselskab, som var småt og ungt, og I har ikke lavet det før, I følger ikke reglerne, og har ikke gået til alle mulige lederkurser, og din far har ikke haft metronom, som kunne have lært dig alt og sådan noget. Nej, mand. Nej, forstår du mere? Nej, man, han er ingeniør. Hvordan gør man det? Hvordan gør man så, tager det derfra, hvordan har I gjort det, og tager det ligesom til at expand, altså til at vækste og ekspandere? Samtidig med, at man faktisk får mere og mere travlt, får flere og flere opgaver ind. Jeg ved ikke, det er sådan lidt langt. Nej, men det er i hvert fald tre ting. Et er netværk. Et er, når man kender så mange mennesker, som du og jeg gør i København, så kender du lige pludselig også rigtig mange dygtige mennesker. Så du kan tage fat i rigtig mange dygtige mennesker. Så kan du tage fat i
Jesper, der skyder meget med Jonas Risvier. Du kan tage fat i Sabro. Du kan tage fat i rigtig mange dygtige fotografer og klipper. Mm. Når du ligesom har et stort netværk af folk, du kender. Og folk, du godt kan lide og har en relation til. Fordi det, i virkeligheden er det jo også det, det handler om i sidste ende. Det er jo ikke om, synes de, at du er dygtig, eller synes jeg, at de er dygtige. Det handler også omkring, at... Kan vi sammen? Mm. Så det er den første ting. Det er den første ting, og det havde vi jo grundlæggende fra start, fordi at jeg har gået meget i byen, og fordi Philip og Daniel har gået meget i byen. Mm. Så vi kender mange mennesker til at starte med. Mm. Den anden ting er vores akademi, vores program. Det har vi jo kørt i lang tid, før at vi offentliggjorde det. Vi har altid taget unge mennesker ind. Ja. Dengang, at det kun var Daniel og jeg, der sad på Værendomsvej. Men det kræver jo super meget tålmodighed. Og for nogen ind, der er grønne og skulle bruge den tid, du faktisk skulle have brugt på at lave alle mulige projekter og opgaver, den har I brugt så på at lære folk op. Ja, men til det er alligevel ret sådan langsigtet tankegang. Jo, men til at starte med, der smed vi dem for løverne. Fra start. Ja. Altså, Alfred startede den første dag, og så var han med på optagelsen den første dag. Mm. Så det handler også omkring, at... Så Akademiet 2? Hvad siger du? Akademiet 2? Akademiet 2? Programmet. Og hvad var det, de spørgsmål var? Hvad infrastrukturen og væksten og sådan noget. Og den tredje ting er jo, altså, naturligvis at kunne sælge produktet, altså kunne sælge projekterne, sådan at du får projekter ind, så du også kan lave en forecast af, okay, hvor meget har vi, der skal laves. I laver jo også sponsoreret, det ser jeg meget, den der video der, hvor den kører, hvor I siger, skal I have en brief, eller en creative session og sådan noget. Som det er jo, mange produktionsselskaber, der hedder Media nu, der har efterlignet fuldstændig. Præcis. Det sker jo, når man laver noget godt. Ja, ja, og det er jo... Men det er imitation is the highest form of flattery, er det ikke det, man siger? Præcis. Det er derfor, man ikke... Man skal bare tage det og så sige... Man må gerne nævne det i en podcast, det har nok også selv gjort, men man skal bare have sådan lidt... Jo, det, så ved du, at du har gjort noget godt. Nej, så ved jeg, det virker. Ja, ja, præcis. Og hvis det virker for dem... Ja. Så vil det... Og folk ved godt, hvor det kommer fra. Sikkert, men jeg tror, det handler også omkring... Der er så mange film, der skal laves nu. Mm. I den verden, vi lever i, at der er nok film til os alle sammen. Ja, det er det, folk ikke forstår også i musikbranchen. Jo, bro, bare fordi du har fået en god kontrakt, betyder det ikke, at jeg får en dårlig. Nej, præcis. Kagen, den er uendelig. Ja. Altså sådan der, det er ikke fordi, at vi spiser hinandens kage og sådan noget. Det kan jeg godt lide, du siger. For der er så mange penge derude nu. Bro, det er rigtig mange mennesker, der tror sådan der, at hvis man laver noget i det samme bracket og sådan noget, så er det sådan et... Okay, hvis du er varm, så er jeg ikke varm. Nej. Bro, vi kan alle sammen være varme. Vi kan alle sammen også lære hinandens fejl, og jeg kan lære den nye generation at fortælle dem, hvad de ikke skal gøre, som jeg gjorde forkert, og whatever, bare sådan lidt. Fordi hvis folk gør det godt, gør deres ting, jeg er glad, forstår du? Fordi vi kommer alle sammen på alle mulige forskellige steder, og du ved, at hvis folk kan vinde, det gode ved, at hvis folk vinder og gør deres ting, så får vi bedre mennesker, bro. Det er det. For det meste. Fordi ja, de værste, det er dem, der du ved, sidder indebrændte og bare hater på hele verden og suger og går ud og laver rav i den og sådan noget. Fordi når folk smager lidt succes, hvis de arbejder på deres selvværd, arbejder på selvtillid, gør alle de her forskellige ting, så får vi bare nogle mennesker, der opfører sig lidt bedre ude i verden. Mm. Og det kan godt være, at det her det er lidt sygt at sige, du ved, lidt narcissistisk og sådan noget. Men det er rigtigt. Men real talk, det er det. Og man tænker bare ikke den vej. Slet ikke. Så det er sindssygt. Så det er sindssygt vigtigt. Så det handler om et... Ja. Netværk, som jo også er salg i sidste ende. Ja, det er det jo. Og to, jamen det akademi, det med at tage unge folk ind fra en alder af 15 år. Jamen der hører jeg dig sige noget andet faktisk, i min verden. Der hører jeg dig sige tålmodighed. Ja, men jeg tror... Det er bare i min verden. Ja, men det handler mere om at tro på den unge generation. Tro på folk. Tro på, at folk kan. Ikke så meget tålmodighed, for jeg tænker ikke, når jeg tager Alfred ind, når jeg tager Eichel ind, når jeg tager Sløv ind, når jeg tager Feven ind, det jeg tænker ikke... Jeg skal være tålmodig. Jeg tænker... Mm. Altså, du tror bare på dem? Jeg tror bare på dem. Ja, det er sygt nok. Nå, men i hvert fald... Infrastrukturen i jeres virksomhed. Mm. Hvis du skulle lave sådan en virksomhedsdiagram, ikke? Mm. Som ikke er mig, der laver det. Nej, men hvordan ser den ud? Jeg ved, I har i hvert fald har et Adam Holm, som sidder ved siden af mig. Philip, som er med den kreative del, og Daniel, som er... Produktion. Og hvad du så... Jeg sidder... Alle mulige mand. Ja, men jeg sidder med vores... Er du ham, der bare fester, eller hvad? Nej, det var jeg. Så fest på dig. Jeg sidder med vores brand udadtil. Okay. Og jeg hiver opgaver hjem. Ja. Og så har jeg siddet en del, også som kreativ, altså været instruktør. Er du også med ude at pitch og sådan noget? Ja. Eller, ja? Jeg er altid med ude første gang hos kunden. Okay. Så jeg er altid den, der sparker døren ind. Ja, ja. Jeg er altid den, der møder kunden i baren på klubben. Ja, ja. Og giver en drink og spørger, skal vi ikke... Ja. Også drikke en kaffe. Ja, ja.
Det er og også så har en jeg... hæftig rolle. Det, ja, men det er jo samme rolle, som rolle, du har. Jamen, det er sådan en rolle, man kan ikke rigtig lære den. Du kan ikke uddanne dig i den. Jeg er gang med at uddanne Sløv i den. Han gør det godt. Han hæver lige Loyal med til møde forleden. Er det rigtigt? Han har bare PS-ball. Lagt den hurtigt. Ja, ja. Okay, er du for Loyal? Okay. Men jeg siger til dig, det er en af de svære. Meget svært. Ja. Det er meget svært, og du kan ikke lære det i en skole i hvert fald. Nej, det kan du men ikke. Jeg arbejder på sigt, at man skal kunne lære at have min position i vores akademi, i vores program. På en måde hedder det sådan en character program. Ja. Det er grunden til, at nævne det. Du behøver ikke at kunne lave film. Grunden til, at nævne det, fordi i Uganda, i den der skole, jeg har været på, den der fodboldskole, der har de sådan noget, der hedder character program. Så de har fodbold, ja. De har skole, ja. Og så har de character program. Ja. Hvilket er fucking nice. Det er rigtig nice. Ja. Det er en kæmpe åbenbaring for mig at høre det i hvert fald, fordi det er vigtigt. Med til at skabe mennesket og karakteren og du ved, deres måde de agerer på og måde du lærer dem omkring du ved, det her det gør det her det, så får du det her ud af det og sådan lidt. Det er fucking svært at lære det, ja det er det for mig har det altid ligget til mig ja det er det jeg mener det er derfor jeg siger det svært fordi jeg har jo altid været ude ligesom at hive ting hjem og altid været på en klub og så... for dig er det naturligt ja jeg har i hvert fald altid været meget sulten og jeg tror at den energi og den sult jeg altid haft, har gjort, at jeg har været god til at hive opgaver hjem. Og så er jeg sindssygt god til også at sælge de andres kompetencer. Ja, er du syg? Du pumper dem op, mand. Jeg pumper dem op. Du er Joe Budden, mand. pump det op. Jeg pumper dem rigtig meget op, og, ja. Og for, også fordi jeg tror på dem. 100% det gør man. Altså, ellers vil man ikke pumpe dem, tror jeg. Nej, men der kan også være situationer, hvor man er nødt til at gøre det, ikke? Men jeg tror rigtig meget på vores team, og tror rigtig meget på de folk, vi har skabt som enhed. Men Blond Media, som... virksomhedsdiagram, ikke? Hvordan vil du den korte vision forklare, hvordan du ved, jeres ting er bygget op? Fra toppen af? Kunden møder altid mig først. Ja. Når jeg har fået en lille idé omkring, hvad kunden gerne vil have, så vil der blive heddet en kreativ på. Det er Philip, der er vores creative director, men vi har 5-6 kreative ansat nu. Under? Jeg vil ikke sige under, fordi vi kører flat hierarki. Ja, okay. Folk er kollegaer, de er ikke ansatte. Nej. Det er ret vigtigt. Yeah. Så Sløve arbejder ikke for mig, han arbejder med mig. Og det er en super vigtig ting for os, at vi er en enhed, og vi ikke er et hierarki, ligesom et gammeldags reklamebord. Hvad så, når I sender mails ud? Har I så ikke nogen fancy ord for, hvad I er? Jo, selvfølgelig har vi det, men det er men jo, det er jo for slet, at det skal lave slet, movie jo. På kunderne. Det skal I slet jo. Nej, det skal vi ikke. Skal I ikke det? Nej, det skal vi ikke. For fordi... at køre den helt ud, hvor I er. Ja, hvor... men det handler også omkring at skabe et billede af, men jeg tror... Dem, der... Det kunne være køligt at gøre, ærligt. Ja, jeg ved men... godt, det er dårligt for business og sådan noget, men hvis I gør det, så er I køligt. Jeg tror, det handler mere omkring den energi, du har internt. Ja, det er også rigtigt. Hvordan, men det vil hvordan... stadigvæk være køligt. Jamen, jeg tror, jeg synes, det er endnu mere køligt at kalde Sløve for Client Relationship Manager. Når han er 18 år gammel og har god energi. Infrastrukturen, det er den, vi har kommet til at afbryde. Man møder først mig, så kommer man til et møde med en kreativ, som... i nogle tilfælde vil jeg være Philip, i hvert fald på de helt store produktioner. Og så snart, at der er blevet pitchet noget kreativt, og kunden giver udtryk for, at de gerne vil købe noget, så kommer der en projektleder, en producer, som for eksempel Camilla, eller som for eksempel Daniel, som er ham, jeg foundede selskabet med. Og Daniel er ligesom direktøren, han er ligesom Mr. CEO, han er chefen for alle folk, og har det store falkeoverblik. Og der er en masse projektledere, som arbejder sammen med ham. Og når du bruger de der fancy ord, hvis du skal forklare, hvad det er, de laver. For jamen, der er rigtig mange mennesker, der vil sidde og høre det her, og så vil de være sådan, at de forstår ikke, hvad du mener. Jamen altså, Philip... Det er netop de mennesker, der skal være med til at educate det. Forstår hvad du, hvad jeg mener? Altså, jeg sparker døren ind og siger, hey, vil du have en film? Ja. Du skal skære ud i børnesprog. Philip, han laver en pitch, han laver et treatment, han laver en idé, som han leverer til en kunde. Ja. Han laver det samme som... en hjemmeopgave i skolen. Han laver lektier til kunden, viser det til kunden, spørger om kunden vil købe det sammen med mig, pitcher sammen med mig. Ja. I nogle situationer, men der er mange mennesker herinde, så du ved, der er også nogle andre, der sparker døren ind, og der er også nogle andre, der laver det kreativt. Men lad os bare tage dem, der har startet det. Når kunden så giver udtryk for, at vi vil gerne købe det, så kommer Daniel ind, og han står for det administrative. Han står for projektledelsen, altså han står for og kommunikere med kunden. Han står for at lave tallene, lave budgetterne. Budgetterne. Hvornår er vi færdige? Hvornår første klip? Hvornår hvad koster det? Hvad koster det? Så alle de der firkantede ting. Præcis. Så Daniel laver et budget til Philips idé. Ja. Og derfra, der er det i virkeligheden dem, som er mere et tag team, som går til kunden. For når jeg har sparket døren ind, så er jeg med. Ja. Men hvis det ikke er mig,
der laver det kreative, så er jeg måske videre til en ny kunde eller til et nyt projekt. Ja, præcis. Og derfra, jamen, så skal der jo findes fotografer og klipper og... rekvisitter til rettelægger. Alt sådan noget. Men det Daniel, der styrer det, han er ligesom chefen for produktionen. Han er ham, der sætter holdet. Han sætter holdet. Ja. Sammen med Philip, men han er ansvarlig for det. Og den position, Daniel har, der har vi måske 10 folk, som har den position. Hvordan fandt de ud af, hvem der skulle være hvad? Det kom ret naturligt. Nogle gange kan man jo mange forskellige ting, føler man. Vi prøvede det af. Ja. Jeg prøvede at være projektleder og producer. Ja. Det fuckede fuldstændig. Daniel prøvede at være ham, der var ude i byen og sparke døren ind. Gik ikke. Ja. Philip prøvede at være producer. Philip kunne faktisk godt finde ud af at være producer, men han kunne bestemt ikke finde ud af at sparke døren ind til kunden. Ja. Og han kunne heller ikke finde ud af at sælge projektet, så han undersolgte os. Ja. Men jeg var god til at sælge. Ja, og jeg var god til at sælge dem. Så vi fandt ud af, at det er en meget god konstellation, at jeg sælger deres kompetencer. Ja, 100. Og hvis jeg så i ny og næ selv skal instruere filmene, så skal jeg sælge mig selv. Og det kan jeg godt finde ud af, men det er meget federe, som du også selv ved, at sælge andres kompetencer, hvad andre kan. Ja, du siger. Så vi prøvede tingene af. Ligesom i vores programmer, i vores akademi, og med de unge folk, der arbejder, de prøver alle mulige positioner af. Sløv startede også som producer. Så fandt vi ud af, at han var ikke så god til at holde overblik, og han var ikke så god til at holde deadlines, og han var ikke så god til at lave to-dos. Men til gengæld, så har jeg aldrig mødt en person, som har så god energi som ham. Så alle kunderne elsker ham. Derfor lavede vi hans position om. I stedet for at sige, det går ikke. Så du kan ikke finde ud af det her, men vi finder bare kigger mere på personerne, som du sagde fra start af interviewet, og de ting, du har udtalt i andre interviews. Ligesom mig selv. Jeg var totalt dårlig i skolen. Ja. Virkelig, virkelig dårlig til at aflevere mine ting og levere de skriftlige opgaver, selvom at jeg gjorde det. Ja. Men jeg blev ligesom sat i en bås for, okay, du kan ikke finde ud af det her. Så hvis du ikke kan finde ud af det, så kan du ikke... Make it. Så kan du ikke komme på en uddannelse, og så kan du heller ikke lære at lave film. Eller. Ja. Men så finder du ud af... På sigt, jamen hvis det handler om karakteren, og hvis du er likable, ligesom du også er. Folk kan godt lide dig. Ja, det håber jeg da. Eller det, jeg er faktisk, det går jeg ud fra. Jeg er kommet til et punkt, hvor jeg er lidt ligeglad, forstår du? Men det var selvfølgelig, men ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg tror aldrig, du bliver ligeglad. Jo. Tror du? Ja, når man går igennem nogle ting i livet, så bliver man til sidst sådan der, jeg ved godt, hvad jeg står for. 100%, det er rigtigt. Du ved, så jeg har ikke brug for, hvis man er... Bro, nogle gange, så kan du være det bedste menneske, ikke? Og folk vil stadig føle, at et eller andet. Det er rigtigt. Sådan, du ved, så fuck det. Men altså, hvis du gør en indsats for at være den bedste version... Nej, det vigtigste er bare, at de mennesker, der ægte kender med familie, venner og folk, man arbejder, whatever, de er vigtige. Ja. Deres mening er fucking vigtige. Ja, det er rigtigt. Men alt det der er en pis, det er jeg ligeglad med. Det er rigtigt. Men hvis du har gør med mange kunder, så er det klart, så skal du heller ikke træde ved siden af for mange gange. Se, at... Men nogle gange, så bliver du også bare nødt til sådan, hvis kunder er fucking irriterende, bro. Ja, så er sådan, jo, sorry, det går godt, at du giver mange penge, dit og dat, og whatever, nu er det lang tid, alt det, men sorry. Jeg vil hellere være for uden dine penge, og alle de her ting, selvom du ved, fordi den fungerer bare ikke. Men igen, som vi snakkede om før, det handler også om tålmodighed. Selvfølgelig. Og vi er mega tålmodige. Ja, og det er den forskel der med mig og dig, jo. Det er det, jeg siger hele tiden. Det er en ting, jeg skal ligesom du arbejde på. Jeg er nødvendigvis måske ikke jeg den mest tålmodige. Jeg er tålmodig i andre henseende. Jeg tror, vi har mange kollegaer, som er rigtig tålmodige. Ja, jeg er tålmodig i andre henseende. Ja. Rigtig tålmodig. 100%. I mange andre henseende, men du var lige snart det med at lære. Og du er hjælpsom, ja. og du giver noget af dig selv, og det tror jeg er super vigtigt. Ja, 100. Hvad hedder det? Noget af det, jeg kan huske, for nu snakker vi alt det her med i starten, man laver mange fejl, og man du ved, prøver ting af og alt det her. Når man starter noget nyt, så du ved, plejer man at sige, at man har sit first shot, og du ved, det er ligesom folk, lære at kende og ser, og det er rigtig svært at ændre det bagefter. Ja. Jeg kan huske noget af det første, og det skal ikke lyde forkert det her, jeg hørte om jer, det var sådan der, de afleverer ikke tingene til tiden. Og det var sådan en ting, der gik rundt sådan der, så var jeg sådan, jo, det er en fucked up ting jo. Ja, det er ikke så godt, fordi du ved, hvis du gerne vil have kunder. Det er alligevel i forretning, i business, er det en af de vigtigste ting. Ja. Det er logistik, altså det er tidspunkt, det er sådan et, jo, det er det her tidspunkt, bang, bang, bang. Det er sådan noget, der er kontraktbrud. 100. Kan du følge mig? Ja, 100%. Og det kan jeg bare huske, sådan, og hvad fanden, altså sådan, hvordan går man fra, og det er også klart, at I måske ikke har været gode til det starten, bro, I er fucking helt brand new. Alle laver fejl og whatever, alle de her ting. Hvordan går man så fra,
at der måske er det der lille snak om det, til man bare siger, jo, fuck right også, nu gør vi det, nu tager vi os sammen, nu gør vi sådan her, sådan her, sådan her. Jeg ved godt, den er lidt skarp, den her. Nej, men vi, jeg tror og bare... Og det kan godt være, at hvis du vil have den. Vi viste dem, nej, det er sjovt, at du nævner det, fordi jeg har aldrig hørt det der. Det er sjovt, man hører jo ikke sådan nogle ting. Nej, man hører ikke sådan nogle ting. Fordi det kommer aldrig til en. Nej, ligesom præcis. Der er alle mulige mennesker, der sikkert snakker eller lort om mig. Det er det. Men de siger det jo ikke til mit ansigt. 100%. Men det, jeg kan sige, det er, det er ikke rigtigt. Ja. Vi har altid afleveret vores ting til tiden. Fordi ellers så ville vi ikke have kommet. Altid. Altid. Okay. Altid. Ja. Vi har siddet nat ud og nat ind, dag ud og dag ind. Vi har siddet ude på kontoret, på de gamle kontorer, der vi sad nede i kælder. Men det her, vi snakker, det er i starten. Jamen i starten, også vi lavede ikke andet end at være på kontoret og aflevere ting til tiden. Men jeg tror, det kommer af, det er et, vi var unge. Ja. To, en af founderne, han var en, der godt kunne lide fiserbladet. Han gik meget i byen. Hmm. Så det er klart, så får du et billede af, okay, måske er de ikke seriøse. Måske er de ikke seriøse. Ja. Ligesom, du har selv haft det problem. Det har vi snakket om mange gange. Det der med, at folk ikke tænker... at man kan levere til tiden. Der er mange, der oprigtigt ikke tror, at jeg arbejder som, eller jeg kommer til tiden, hvor nogle gange så kommer jeg lidt for sent, men det er fordi, jeg har altid en god grund til at komme lidt for sent. Jeg kommer tit sent. Til vigtige ting, og du må være skal være der til tiden, og jeg er meget punktlig. Ja. Ellers ville jeg ikke kunne have... Du kommer også til tiden i dag, jo. Ja, men du ved, podcast, jeg kommer altid lige lidt for sent. Men grunden til, at jeg kommer lidt for sent til podcast, ikke, det er faktisk, fordi jeg finpusser altid de der ting, i, hvad hedder det, lige inden jeg kommer, så finpusser jeg det lige. Mm. Du ved, det fordi jeg gider ikke at komme og finde pussy, mens jeg er der. Nej, man skal lige være... Ja, nu kommer vi lidt for tæt på en, eller ej. Hvad hedder det? Men okay. Det men får du ikke nødtur på, når du hører det? Nej, fordi nu har vi jo vist, at det ikke var sådan. Nej, fordi I har bare sparket døren ind og sagt, okay, alt det der, whatever, det er lige meget. Du... Altså, jeg tror, at det der kommer af to ting. Dengang vi startede, vi var unge. Ja, som du siger, det der vi med... Var, folk havde et andet billede af os, og specielt mig havde et andet billede af, fordi Daniel... Og Philip, for den sags skyld, har altid været professionel. Ja. Men det er klart, når, når jeg sidder med til et møde, og Alfred er med, og han er 16 år gammel, og folk kender mig fra byen, så har de måske et andet billede af, okay, de her drenge leverer ikke til tiden, og de leverer ikke deres opgaver til tiden. Ja, og måden, hvor når man står på sættet, at man gør det lidt anderledes. Man har det fucking sjovt. Nogle af de ting, jeg har lavet, hvis kunden har været med på sæt, så har de aldrig købt det, tror jeg. Nej. Forstår du? Men når de ser produktet... Ja. Man faktisk tænker, hvor fuck er det her for noget? Det har jeg aldrig set før. Okay, det forstår vi godt, at koster det eller whatever. Sådan noget. Ja. Men det er også det, vi altid siger til kunderne. I starten, kan jeg huske, der briefede vi, og vi advarede nærmest kunderne omkring, at det er en del af rejsen, det er en del af processen, det her. Okay. Vi har det sjovt på sættet, og det er derfor, at de ting, vi laver, bliver magiske. Ja. Så hvis I går ind og sætter en kæp i hjulet på den kan rejse... Kan du så godt lide at have kunder på sættet? Jeg elsker det, fordi jeg elsker at være sammen med kunder. Men Philip elsker det ikke. Ja. Daniel elsker det ikke, fordi de skal fokusere på deres arbejde. Ja. Det er derfor, vi har en client relationship manager. Hvor mange produktionsselskaber har en client relationship manager? Jeg forstår. I mine øjne, der er Sløves rolle måske den vigtigste rolle i hele firmaet. Fordi hvis der ikke er kunder, så er der ikke penge. Nej. Og så er der ikke det her, sætter. Så er der ikke. Og så er der ikke nogen podcast med dig. For så er der ingenting. Ja, det er rigtigt. I sidste ende, så handler det hele omkring, kan du sælge dit brand, og kan du sælge din film? Mm. Og det er lige meget om, det er rengøring, eller mad, eller tøj, eller film, eller tid. Mm. Hvis du ikke har et brand, du kan sælge, så har du ikke noget. Og jeg hørte faktisk en sige noget rigtig sygt, han sagde sådan der, det der med at være kreativ, det er det sværeste. Ja. Fordi det er ikke noget, du kan lære, sådan der, du forstår, hvad jeg mener. Sådan at du kan godt være en god produktionsleder, og lære det, og uddanne dig til det, og alle de her ting, men det der med at være kreativ, det er fucking svært. Ja, det for svært. Det kommer fra en anden del nærmest af hjernen, forstår du, hvad jeg mener? Det er svært at træne, men så kan du måske omgive dig med nogen, der er rigtig dygtig kreativt, og så kan du beskæftige dig med noget kreativt, ligesom jeg har gjort. Præcis, og jeg føler også, at nogle gange kan man også spark til sin brainstorming og kreativitet ved at bruge nogle tricks. 100%. Du ved først sådan ligesom, okay, jeg er helt dead, jeg ved fucking ikke, hvad der skal ske, og så lige pludselig, så sker det bare. Mm. Ja, altså, der er jo mange, der er mange værktøjer, du kan bruge for at finde på noget bedre, men du 100%. Kan også bare omgive dig med fede folk, som også er kreative, og som også har gode idéer, ikke? Daniel sagde noget sygt engang. Han sagde sådan der, det her med, at du kan ikke presse en firkantet model ned under en rund virksomhed. Mm-mm. Hvad siger du til den? Jeg siger, det er godt deres nye logo er jo rundt i midten, jo. Det er rigtigt, men det er heller ikke også firkantet rundt om. Det er også sådan lidt det hele, ikke? Det, så den der quote, er det den quote, der har gjort sådan, at jeg lavede det nye logo, eller hvad? Jeg tror, vi... Nej, for der har I faktisk proppet en firkant rundt om en rund virksomhed. Jeg tror i hvert fald, vi havde lavet logoet der på det tidspunkt. Men altså, Daniel... Måske læs i den quote og tænk, skal vi ikke bare lægge det logo, der er firkantet med rundt ind i midten? Det er det.
Altså, hvis du inviterede Daniel herinde i podcasten, så ville der komme mange flere af de der quotes i hvert fald. Er det rigtigt? Ja, han er dyb. Det, det. Og han tænker sig om, før han taler. Ja, det kunne vi to måske godt bruge nogle gange, at vi lige tænker os lidt mere om. Men det er vores, det er vores ting, bro. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Noget af det, jeg har læst nogle gange, ikke, som har været interessant, jeg ved ikke, hvor det er, jeg tror, der har været på LinkedIn eller sådan noget. Der skal altid sjove ting ind på LinkedIn. Der skal gode ting på LinkedIn. Den er rigtig god, den LinkedIn. LinkedIn er perfekt. Det er lige, altså LinkedIn, det er... Ej, Instagram er klart vores bedste medie, men LinkedIn er fandme tæt på. LinkedIn, den er god. Det er rigtig godt. Den der algoritme, ikke? Jo. Og de der mennesker, de er seriøse derinde. Ja, det er. Du ved, det er ikke det der, jeg er træt af useriøse mennesker. Ja, det er også. Og der er mange af dem på Instagram. LinkedIn, der, ja, folk, ja, sku, der mener folk det. Men grund til at spørge om det, det er fordi, hvem har ligesom hjulpet jer til at blive mere professionel? Det synes jeg er ret interessant. Jeg har læst noget, man er sådan noget coach tilknyttet, advisory board og bestyrelser og sådan noget, ikke? Men hvornår tog I det skridt, og hvornår fandt I ud af, at det skal I tage, og, whatever, du var sådan, og hvordan gjorde I det? Fordi der er sket noget jo. Der er jo, det er jo ikke Blond Media og Blond Ink. Det hedder jo ikke engang Blond Media mere. Blond Ink og du ved, nye ting, og større kunder, og større ting, og større kontor, og alle de her forskellige ting, flere medarbejdere. Det er alligevel nogle syge skridt at tage, når man kommer fra som en autodidakt verden. Mm, 100%. Altså, jeg tror grundlæggende handler omkring, at vi også har... ansætte de rigtige mennesker. Vi har også ansat nogle mennesker, som nu er vores kunder. Men hvem har lært jer det? At ansætte mennesker? Ja, og være mere prøve her. Altså, er der ikke nogen mennesker, der har lært jer, eller vil du bare sige, at alt, hvad I har lært, er bare lært ved at bare fejle og prøve? Ja. Vi har fandme fordi prøvet i min verden, der kommer det altså fra folk, du ved, som jeg kalder mine OG's, du ved, mine onkler. Ja, det er dem, der ligesom har lært mig, fordi jeg har været omkring dem, eller siddet til møder med dem og spurgt dem, og sagt, jo, hvad skal jeg gøre her, hvad skal jeg gøre her, hvad gør jeg med den her kontrakt, hvad gør jeg med det her, hvad gør jeg den her forhandling, whatever. Så har de ligesom lært mig det. Du, jeg har navn på det, ja, men har du nogle mennesker eller folk, hvor du tænker, okay, ham her eller hende eller det her, whatever? Altså, jeg vil sige, vi har et advisory board, og de begynder at hjælpe os nu, ja. I år. Ja. Før i tiden, der har det virkelig været at prøve en masse ting af. Okay. Og vi har ansat tit mennesker, som er dygtigere til nogle ting, end vi selv er. Ja. Og det tror jeg, at anerkende det. Sådan noget som for eksempel også at ansætte folk, som får mere løn end dig. Og som er dygtigere end dig, som er ældre end dig. Og som... Den brænder. Jo, men du skal i hvert fald gøre op med dit ego, at folk, der er nogen, der er bedre til de ting, du laver. 100. Og når de starter i din virksomhed, ja. Så bliver det lige pludselig jeres virksomhed. Så det er ikke bare dig. Ja. Altså, det er det vigtigste for os. Det er, at vi har været rigtig... jeg ved ikke, om vi har været dygtige, men vi har i hvert fald været nysgerrige på at få flere folk ind hurtigt. Jeg ved ikke, om... Og det, men det er også hvem, fordi, der har sagt det, men der er sådan to kurser, der er ret interessante. Det der med, den ene kan jeg rigtig godt lide. Det er den der med, at det fedeste er at være den dummeste i lokalet. Mm. Når du kommer ind i et lokal, og du har faktisk ham, der... dummeste. Ja, det kan også være den yngste. Det kan i hvert fald være underdoggen. Ja, men du ved, kom ind, og man tror ikke, at man ved alt muligt, især mig, du ved, og jeg har dit og der, så kommer ind, og så bare være den dummeste lokale. Det er fucking en fed ting. Det er fedt, ja. Og det er vigtigt. Fordi så kommer du ind, så lærer du bare at sluge til dig, altså, og lukker du bare røven, du ved, selvom vi elsker at snakke meget. Ja, men så lytter man. Og den anden ting, det er, jeg ved ikke, om det var Steve Jobs eller en anden en, eller jeg kan ikke huske, hvem der er en, der sagde, I didn't go to Harvard. But all my people are employed, they do. Du ved, eller den stil, sådan der, ikke? Ja. Den er også hård nok, sådan der, fordi du var sådan lidt, jo, jeg skal kun ansætte folk, der er bedre end mig, og klogere end mig. Men det er jeg lidt hørt at sige. Og der er som du selv siger det, der skal man altså også ind og arbejde helt inde med sig selv, og sige, ego, dit, dat, whatever, alt det der. Jeg tror, forskellen er jo bare, at vi har ikke særlig mange ansat her, som har fine uddannelser. Der er nogen, der har gået på DMJX. Ja. Men det er jo ikke store, lange universitetsuddannelser. Mm. Eller CBS-uddannelser, eller noget lignende. Så jeg tror ikke, det er fordi, vi nødvendigvis har ansat folk, der er meget mere uddannet end os. Men vi har ansat folk, som er klogere end os på nogle specifikke punkter. Punkter. Men uddannelse er ikke altid ens betydning med, hvor klog du er. Så er det. Selvfølgelig er du en klog læge, hvis du må. Altså, men i nogle andre henseende er det ikke det, der betyder alt. Nej, så altså, tror jeg, at vi har altid været dygtige til at omgive os med folk, som var dygtigere end os til mange ting. Ja. Altså for eksempel vores kunder. Har vi været hurtige til at reach ud til folk og ligesom sige, hey, vi vil gerne arbejde med jer, men... Okay.
vi skal ikke have en bondegård for at arbejde mere nu. Så for eksempel sådan nogle som Soundbox. Mm. Sådan som Jesper og Fred, som er deres creative director, eller Anton, som også har bygget Soundboxen, jamen de har jo hjulpet os og givet os råd hen ad vejen. Som selvom I kan de bruge til kunne jeres forretning. Ja, og ja, ligesom ja, givet råd. Vil sige, ja. Men det er der, hvor man arbejder sammen jo. Ja, og Besnik og Budim fra BLS, ja, og vores revisor, revisorer Mahir og Troels, altså de har virkelig også virkelig givet liv, og virkelig hjulpet os igennem, og givet os mange gode råd, og altså, Besnik på det kreative, det at lave et brand som BLS, præcis, som også er et kæmpe brand nu. Ja, det gør det sindssygt. Og Budim, som jo som projektleder og som koordinator, og den koordinerende rolle, han har hos dem, har også ligesom hjulpet os rigtig meget, og åbnet vores øjne og åbnet vores sind for mange ting. Så det er også det der med at snakke med folk åbent. Helt klart. Jeg snakker også meget, du ved, med Simon, der har lavet Division, for eksempel. Mm. Som også er vores kunde. Som er et tøjmærke. Som er et tøjmærke, ja. Så det er jo bare det der med at snakke med folk, som man godt kan lide, og som man arbejder med omkring det, man laver. Mm. Hvis man er like-minded, ligesom vi snakker nu, ja, ja, så handler det meget omkring at dele erfaringer og dele ups and downs. Total, og det er derfor, det er så vigtigt, det der med at gå ud og netværke. For det er sjovt, det er klart også, det er også din lidt rolle, og det er det, du er god til, og whatever. Men der er mange, jeg tror, jeg har set det i starten af podcasten, der er mange, der ser ned på det der. Du ved, ja, ligesom, del ud af... Du ved, altså, det der med at være out there, du ved, og sådan noget. Du forstår, hvad jeg mener? Fordi, jo, prøv, hvis vi ikke havde været ude og gøre vores ting, og whatever, alt det her, så har vi ikke været der, hvor vi var nu, jo. Nej, nej, altså hvis jeg ikke havde... Der er mange, der spørger mig sådan, hvor der vil have sat af, hvorfor kender du alle landsholdsspillerne og sådan noget, du ved. Sådan lidt, jo, sådan, de kan slet ikke forstå det. Altså alle interviewsene, det var godt, vi lavede i sat af, ikke? Jeg tror, alle sammen skaffede vi selv. Ja, ja, præcis. Vi snakker altså, det her det er TV3, som har alle rettighederne og købt rettighederne, der er rigtig dyre til alle ligaer, whatever, alt det der. Og det er bare os selv, der er meget flam, der var sådan ja, der. Ja, fordi vi kender folk. Du ved, bum, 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 og så rejser vi bare. Det er det. Altså, og det er det, der er det vigtigste. Det er, at hvis du kan dele din bum på vejen med de mennesker, du har omkring dig, som du også arbejder med professionelt, og ikke lægger skjul på dine svagheder. Ja, præcis. Og det har vi altid været gode til, ligesom at dele ud af de 100 ting, som vi var udfordret omkring. 100%. Adam, hvad vil din bedste råd være til de unge talenter derude nu, som ikke har uforløst deres potentiale og talent og alt det der? Det er fandme svært at sige. Uden at sige, kom ind i Blond Medias skole. Altså, jeg vil sige, der er to råd. Det første er, start i vores program. Ja. Så skal du nok komme til at fyre det. Der solgte du den. Du er også sælgeren. Ja, jeg er sælgeren. Du har valgt at tage sælgeren ind i podcast. Ja, ja, præcis. Men mit andet råd er også, at man ikke skal lytte til sådan en som mig, som sidder og laver sådan en her podcast. Man skal gøre det, man selv føler for. Man skal følge sin egen mavefornemmelse. Fordi jeg kan huske, da vi startede, og før vi startede, der prøvede jeg virkelig at lytte til mange, og prøvede at læse omkring mange, der havde gjort det, og se op til mange. Men i virkeligheden, det der har virket for os mest, det er den intention, man selv har haft, og den mavefornemmelse, man selv har haft omkring at gøre de ting, man gerne vil. Jeg forstår, hvad du siger, men det er ikke alle mennesker, der har den gode mavefornemmelse. Måske ikke, men de har i hvert fald en eller anden form for mavefornemmelse. Ja, det har de. Fordi jeg har fandme også dårlige mavefornemmelser. Altså virkelig mange dårlige. Men noget af det, det ved jeg ikke. Du skal prøve at tænke af, jo. Noget af det, du ved, som jeg tror, at der gør det godt for dig, det er jo, at du har en god mavefornemmelse. Jamen, jeg har også mange dårlige. Ja, men når du så får en dårlig mavefornemmelse, så går du måske ikke med det. Så går jeg med den. Gør du det? Og så fejler jeg. Ja. Og så gør jeg det igen. Okay. Så din bigger point er måske til de unge, at de skal bare hoppe ud. Ja, men det er det, alle siger. Altså, det handler mere omkring at bruge tiden. Ja. Virkelig lægge tid og flid i det. Ja. Altså det er bare, 100%. Og det er jo kliché, at hard work pays off, men det gør det virkelig. Altså vi har arbejdet 24 timer i døgnet de sidste 5 år. Jeg var på min 100%. Første rigtige ferie for 2 uger siden, forstår du, hvad jeg mener? Altså sådan det, hvor at jeg lavede autosvar og sagde, jeg er ikke på mailen. Ja, det forstår folk ikke. Nej. At det kan jeg sagtens forestille mig, at det er din første i lang tid, hvor du virkelig siger, okay, ægte ferie. Ja, det er den første nogensinde. Siden du ellers startede. Ellers har jeg og har været med på alle mulige ture, men så har jeg siddet på mailen. Men det er også det drive, som gør sådan, at du er stærk til de ting, du laver og sådan noget. I mange af de aspekter af ting, du siger, kan jeg spejle mig selv i det. Mm. Men så er der altså også en bagside af medaljen på det. Mm. Det er, at når lige pludselig alt går alt for stærkt,
og man bruger så meget energi, som du gør, og er så meget på, og gør alle de her forskellige ting, og er så perfektionistisk, og hele den der mølle der, er det hele. Så får man nogle gange stress, bro. Du rammer hovedet på blokken, det gør du virkelig. Ja. Så får du total stress, angst og work-life balance, og du ved, og du går igennem alle mulige ting, som folk ikke kan se på dig, fordi du ved, de er bare vant til, at du er sådan, som det er, men de ved ikke, inderst inde i dig selv, der græder du bare, forstår du? Sådan, at du overlever hver dag, du lever ikke. Mm. Og det ved jeg bare, selvom jeg ikke kender dig på det punkt, det ved jeg bare, at du har været igennem. Ja, det er sygt, at du, og jeg går igennem det lige nu. Ja. Altså lige nu, når vi sidder og snakker, altså jeg har haft stress i mange måneder, og har virkelig strugglet de sidste par uger med panikanfald og med bare at kunne få det hele til at gå op i en højere enhed. Og det er sindssygt svært. Det er sindssygt svært at have så høj pace og så have så højt et tempo hele tiden, men så også tage sig den tid, hvor at man kan puste ud. Og jeg har ikke pustet ud i 5 år. Og jeg tror, at det er det, jeg måske har haft behov for de sidste par uger, det er at få lov til at puste ud. Og det har jo det har min partner så hjulpet mig med at kunne gøre det. Men det er noget, man slet ikke snakker nok omkring. Altså, vi har brugt 2 timer nu på at snakke omkring Blondes succes og min rejse. Og, men man snakker slet omkring bagsiden af medaljen. Og jeg er glad for, at du har sådan et punkt med, fordi det tror jeg er vigtigt at sige til unge folk derude, at selvom at Instagram viser det flamboyante bedste billede altid, så er det jo ikke sådan. Jeg ligger tit derhjemme og græder, selvom at vi lige har lavet en fed kampagne for Adidas eller B&O. Og ligger stadigvæk derhjemme og kan ikke komme ud af sengen. Selvom at jeg ved, at jeg skal 20-25 ting, som jeg altid har drømt om i den her uge. Og det er enormt svært. Virkelig, virkelig svært. Og det er svært også at erkende, at du kan få det sådan. Selvom at du laver, og du laver det, du altid har drømt omkring. Ja, men du kan ikke mærke det. Du kan ikke mærke det. Du bliver... Det hele bliver på nogle tidspunkter, og ikke altid, fordi det går op og ned. Som man siger, det går op og ned i showbiz, men på nogle tidspunkter, så bliver det ligegyldigt, og så bliver det bare... Det er simpelthen et spøgelse, man er. Ja. Man er sådan virkelighedsfjern. Man kan ikke mærke og føle, og du ved, og alt er bare resultatsorienteret. Mm. Og det er også derfor, jeg lavede den her podcast for rejsen, fordi jeg har jo haft stress og angst i rigtig mange år, faktisk. Ja. Og men det tror jeg ikke, der er nok, der ved i hvert fald. Altså sådan... Men mange af de afsnit, vi har lavet, Adam, du er så glad for, at du siger det, fordi at den her podcast er faktisk rigtig mange samtaler med folk, som første gang begynder at snakke om sådan noget. Mm. Ja, det er vigtigt. Og det er fordi, jeg selv også åbner op omkring det, fordi jeg har aldrig før, jeg lavede den her podcast, fortalt folk, hvordan jeg har haft det, fordi jeg er sådan en warrior, du ved, ligesom du er. Mm. Vi skal helst bare være på toppen, vi skal bare helst ikke pive, vi skal bare helst, du ved, give den gas, vi skal helst være dem, der går forrest og leder alle de andre. De skal kigge på os og sige, jo, okay, sådan der, sådan der, sådan der, du ved. Og prøv, det kan man bare ikke blive ved med at være. Mm. Men det vigtigste, det er, at komme ud og snakke om det. Det vigtigste er at komme ud og være åben omkring det. Ja, og være sådan, jo, det er sådan, det er. Og som du siger, det skal ikke være tabu. Nej, det skal det ikke. Det skal ikke være tabu, og det er okay. Og du var især som mand, der er det rigtig hårdt, fordi bro, det er følsomme ting. Du ved. Jo, men også når du er ansigtet ud til sit firma, og det er dig, der står for at skulle bringe opgaver ind, så kan det jo også skære dit firma, hvis du går ud og siger, hey, jeg har det faktisk dårligt for tiden. Ja, ja. Men så det kan er det bedre være, nu ringer. Om dagen, end det har været før i tiden. 100%. Fordi nu om dagen begynder der at være rigtig mange forskellige kampagner og ting, hvor folk, du ved, de snakker om det og gør det til en mindre tabu ting, og gør det lidt mere normalt. Og lægerne tager det for eksempel mere seriøst, arbejdspladserne tager det mere seriøst, og alle de der ting. Og det er bare en tid, vi lever i på grund af alle mulige ting, at der er så mange ting blandet sammen, og den her rush og den her hurtighed. Og det er også netop derfor, den her podcast, den hedder Rejsen, fordi det handler om det der med, at rejsen er lige så vigtig som målet. Mm. Ja, man skal tro på processen, men man skal heller ikke glemme sig selv i processen. Mm. Og det tror jeg måske faktisk er et af de bedste råd, man kan give. Det er bare, at man også skal nyde rejsen og nyde den proces, man har, og tro på den proces, man går igennem, og ikke bare kun tænke på, hvad er endgål, og hvad er det? Og penge. Ja, og så snart du når dit mål, så vil du altid lave et nyt mål. Ja. Jeg har altid drømt om, at vi skulle have sådan et her kontor, men... Ja. Nu er det, du kan ikke engang føle det. Det er et problem, jeg er glad for jo. Det. Jeg er glad for det, men jeg har også sat nye mål, og det gør... Det er også farligt. Sådan er det jo også, når man er sådan en person, som gerne vil fremad.
Men man skal også virkelig huske at stoppe op og lige kigge tilbage og tænke på de ting, som man har opnået. Og så går man til alkohol, fordi så kan man føle. Så går man til alkohol, man og så går kan man til føle, du ved. Så man sådan, går ikke i byen ædru, fordi så, du ved, så drikker, så fejrer vi lige, hvad der er sket. Men du fejrer det ikke den dag, du ved, du fik lokalet. Nej. Og så fejrer du det i weekenden, fordi så kan du, du ved, mærke. Så kan du slappe af. Og det er der, hvor man finder ud af, okay, vi har et problem her. Mm. Og hvis du ikke kan føle det uden dit, uden dat, uden alt muligt, uden at se det på din Insta, igennem en anden, whatever, du skal føle det inde hos dig selv. Mm. Du skal mærke dig selv, du skal føle dig selv. Du skal selv arbejde med dine ting og dit selvværd og din alt muligt. Og når du gør det, og når du kommer igennem det, så kommer du ud på en eller anden måde som et, sådan et menneske, sådan der, så der er ikke nogen, der kan stoppe dig. Mm. Kan du følge mig? Sådan der. Det er ligesom jeg plejer til at sige, jeg ved ikke, om jeg har sagt det mange gange i podcasten, men der Eminem går op i 8 Mile, ikke? Og bare går ind og sviner sig selv til. Mm. Ja, det er ikonisk. Og så du ved bagefter ham, da han skal til at rap battle mod ham, han er sådan lidt... Hvad fuck skal jeg sige til ham her? Yeah. Han har lige sagt til mig, at han har angst, han er dit, han er dat, han synes whatever, whatever, alt det der. Du kan ikke, der er ikke nogen, der kan fortælle dig noget nu, jo. Forstår du, hvad jeg mener? 100%. For de kan ikke sige noget dirt på dig, for du har sagt, jo, hands up, jeg er sådan her, jeg er wack. Det er også derfor, du ved, jeg kan bare mærke, efter at have lavet min podcast, hvor jeg har fortalt rigtig meget om mine dårlige sider, så kan jeg bare mærke, når jeg går ud af døren, så er sådan lidt, jo, folk hører den her podcast rigtig meget. Og du får lidt og nu er jeg en eller anden, der går ud, så er der en eller anden, der siger sådan, jo, hvor er det for fristende at høre dig sige sådan her, sådan her, fordi det er alligevel på et medie, som er sådan ude til folk. Og sådan ja, der er folk, der hører det i hvert fald. Ja, det er og jeg kunne også mærke på dig, du ved, at du siger det her i det her, og du ved, det kommer lidt ud, og sådan, og jeg synes bare, at først og fremmest skulle du vide en ting, jeg har kæmpe respekt for, at du gider at sige det. Og især i mit outlet og sådan noget. Og en anden ting skal du vide også, at vi skal mødes efter det her, vi skal snakke, fordi... Jeg tror, jeg kan give dig en masse råd til, hvad jeg har gjort for at komme et sted hen. Fordi jeg havde det altså i 5-6 år. Mm. Okay? Ja. Og jeg kæmper stadig imod det. Og det håber jeg fandme ikke. Min 40% ikke, ja. Af min work ethic, den var stadig folks 100%. Ja. Så prøv at forestille dig, det var, når man kommer tilbage på sin 60-70 igen, eller et eller andet, eller bare 80. Jeg tror aldrig, man kommer tilbage til 100 igen, fordi den part er knækket hos en. Nej, nej. Men ens 80 er måske folks, du ved, 100. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, jeg forstår, hvad du mener. Og jeg tror, det er også vigtigt, at man ikke altid sammenligner sig med de andre, men man det også skal bare, man heller ikke, man bro. Tænker... Man skal, jo, det er også en af de vigtigste ting, det der med bare sådan lidt... Men det er jo det, man gør, og det er det, du, bro, det, det, du, der gør, du bliver deprimeret. Den bedste quote til det her, ikke? Det er, den nye succes, det er inner success. Mm. Du har mange hvis, gode quotes hvis du har, nej, men hvis du har inner success inde i dig selv, du ved, så har du succes, bro. Fordi det er lige meget med alt det andet. Og så er du ligeglad. Og det tager mig tilbage til noget af det sidste, vi skal tale om, du ved, ikke? Fordi at, vi har været godt i gang, ja. Mm. Vi skal også have, at folk, når de ser den der tidslinje, at de gerne vil høre den. Måske men skal det, du putte en tidslinje ind, som er forkert, så at folk tror, det er kortere. Men så kommer de til det her moment, og så vil de gerne lytte mere. Det gør vi fra nu af. Ja. Men jeg har faktisk laver siddet, vi falsk tidskur. Det er det, jeg har faktisk siddet og håbet på hele vores samtale, at du ikke vil spørge mig, hvordan har du det lige nu? Fordi jeg gerne vil udenom det. Men så kan jeg bare mærke, nu når vi snakker om det, så er det bedre ligesom at få det sagt. Ja. Så skal jeg altså lige sove på den i aften, om vi skal klippe det ud eller ej. Men, ja, selvfølgelig. Men jeg tror, det er også en privat ting, jo. Det er en privat ting, men det er også enormt vigtigt. Altså, der er mange af de kollegaer, der sidder derude, som ikke ved det her. Som ikke ved det her. Ja, fordi du er for stolt til at sige det. Jeg vil sige, jeg tror ikke, jeg er for stolt. Jeg er bange for, om det går ud over dem og os. Ja. Jeg er bange for, at det går ud over det her setup, vi har lavet her, fordi det har taget så lang tid at bygge det. Ja, ja, selvfølgelig. Så det, at vi har bygget det nu... Så hvis Chefi lige pludselig ikke er på... Altså, hvis han ikke kan være på klubben, eller han ikke kan være med på optagelserne, eller hvis ham, der går med fanen, ikke kan være fanebæren, hvad så? 100%. 100%. Det tager mig tilbage til noget ret interessant, det her med, at du har udtalt det her med, at pengene, du ved, mange gange skal gå til virksomheden, og I jo ikke udbetaler særlig meget løn til hinanden, og resten går til julefrokost og fest i Blond Ink, og det der med, du ved, at I har bygget det her op omkring menneskerne, det har du snakket meget om, det er den måde, jeg arbejder på, at altså, det her med, at dækningsgraden er højere end en bestemt procentsats, så pengene går til de her fester og whatever, det er ikke bare skum ens eget ører, altså forstår du, hvad jeg mener? 100. Og at I også fortæller det til folk, der arbejder her, og I selv beviser det og går forrest og viser det og sådan noget. Det synes jeg er fucking interessant. Det handler om, du bliver nødt til at være ærlig.
Du skal, men er det ikke også kommet lidt af, at hvordan man så også har haft det? Fordi så finder man ud af, jo, om vi så omsætter for... I omsætter for i 2017 for 1,1 mil. Mm. Hvidt. Ej, slap af. Jeg laver sjov. I 2017 var der nok stadig noget sort. Ja, jeg laver sjov. Men i 2018, 3,3, det er alligevel et rimelig stort hop. Og det her, det er altså 2018. Det er alligevel en lille anden siden, jeg tænker, at det kun går en vej. Men finder man ikke også så ud af, om man så har den her mil, eller den her mil, eller den her, det betyder egentlig ikke så meget i sidste ende, hvis man har det sådan, som du har det. Jeg tror, den million betyder jo i virkeligheden, altså hvis det er omsætning, man snakker om, så betyder den jo alligevel ikke noget, hvis den ikke er et overskud. Men den betyder rent forretningsmæssigt. Men den betyder noget i virksomheden, fordi det er nogle penge, du kan bruge. Selvfølgelig, men nu snakker jeg bare om sådan rent, hvis du har det sådan, som du har det, så om du har 5 eller 10, det er ligegyldigt. Jamen, jeg tror, jeg adskiller det meget, fordi jeg tænker aldrig i personlig formue. Jeg tænker ikke, at... Nej, ikke i din formue, men hvis du har det skidt, så er det, bro, så bedre at have 5 og have det godt, end 10 og have det sløjt. 100%. Det er det, min point er. Ja, men jeg tror, jeg adskiller det lidt i den forstand, at vi vil rigtig gerne bygge det her sted, og vi har gerne vil bygge det her sted altid. Men det her sted, det skal blive større. Det skal være hele bygningen. Mm. Det skal være i mange forskellige lande. Mm. Og det skal forhåbentligvis også gerne være snart. Så snart jeg i hvert fald kommer på lidt bedre dage. Mm. Og det kræver penge. Selvfølgelig. Og den proces og den rejse, du er på i at anerkende, at det kræver penge at bygge det her. Mm. Det er enormt vigtigt at holde fast i den tanke. Også selvom du ikke har det så godt, og at du kan have nogle dage, hvor at du tænker, at penge er ligegyldige, men i sidste ende, så er penge ikke ligegyldige, for det gør, at vi kan sidde i den her sofa, og vi kan være på det her kontor, og at vi kan facilitere, så mange unge mennesker kan leve af det, de elsker. Mm. Og så det er vigtigt, det er i hvert fald vigtigt for mig, at jeg ikke taber den tråd, og jeg tænker, fuck om det er 5 eller 10 millioner, fordi selvfølgelig skal det være 20 millioner, fordi så kan jeg ansætte 35 flere mennesker. Mm. Ja, jeg forstår. Men det er ikke godt, hvis det går ud over, hvordan du har det. Det er ikke godt, hvis det går ud over, hvordan jeg har det. Men den måde, jeg har det på, kan jo sagtens... Der er jo mange faktorer. Det kan jo ikke... Det er ikke altid kun det. Nej. Forstår du, hvad jeg mener? Det kan jo være alt muligt. Men nu, når du snakker om kapital, så kommer jeg til at springe over et spørgsmål, som faktisk er ret interessant, som et af de vigtigste. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sprang det over. Fordi det er altid det, jeg har tænkt rigtig meget over med jer, for eksempel, eller generelt forretning. Og når jeg sidder i et møde, hvor de siger, Druksi, man, det du har lavet, du kunne altid have taget det til så mange større steder. Og det er rigtigt. Jeg siger altid, ja, det er 100% rigtigt. Og så kommer de med alle mulige gode idéer, og jeg giver dem ret alle sammen. Ja. Jeg siger, det er rigtigt, hvad du siger. Det er også rigtigt, det er også rigtigt, 100%. Hvad spørgsmålet er, hvad føler du opskriften er for vækst, hvis man ikke har kapital til det? At sælge. Sælge dit brand. Altså, du bliver nødt til at kunne sælge det, som det er, som du har at byde på. Mm. Og hvis du ikke... Men hvad så, hvis du ikke kan ansætte folk, og du ved, for at skabe vækst, så bliver du jo nødt til at på en eller anden måde kunne ansætte nogle folk, eller have nogle folk, eller et eller andet. Mm. Er det så... Hvordan vækster du, men du har ikke kapitalen til at vækste? Altså, jeg kan godt fortælle, fordi jeg har prøvet det jo med DDS. Vi havde ikke en rød rej. Nej. For mig var det bare at blive ved med at arbejde hårdt og lave noget unikt, og så content. Content is king, og så... Vi havde 0 kroner i markedsføringsbudget, og så var vi bare sådan lidt... Vi solgte et movement. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Præcis. Det er min ting. Men jeg vil gerne høre fra din ting, hvordan du ser, ligesom, at opskriften for vækst er, hvis man ikke har kapital. Hvis du ikke kan ligesom bare tage nogle penge og sige, hej, jeg vil gerne betale den bedste grafiker til at lave det her projekt, whatever. Jamen for det første handler det omkring at have nogle dygtige kræfter fra start. Altså, vi har været heldige med, at Daniel var sindssygt dygtig til at lave film. Philip var sindssygt dygtig til at tænke kreativt, lave grafik og tage billeder. Mm. Og hvis du kan starte med at sælge det, og de mennesker, du har at gøre med at dygtig, så ret hurtigt kan du også op prisen. Mm. Og så handler det også omkring at stå op for den pris, du har, og ikke bare gå på kompromis med, er det noget, som kunden vil betale. Altså, du bliver nødt til ligesom også at sætte en streg i sand og sige, prøv at vi er dygtige til det, vi laver. Men det er sjovt, fordi så står der her, når man starter, så begynder man at lave de her ting, og man laver det, og så lige pludselig bliver man dygtig, man synes selv, man er dygtig, og så, hvor vi har snakket lidt om det, så begynder man at miste kunder jo. Mm.
hvad gør man så der? Fordi man er sådan lidt, man er i starten også lidt bange for at miste, fordi man er sådan lidt, du ved, den der balance, den er jo faktisk svær, rigtig svær i en nyopstartet virksomhed. Det er det, men jeg tror, det handler meget omkring at sige, at de kunder, der falder fra, der var det måske ikke meningen, at det skulle være på den måde. Men det, jeg vil sige, vi beholder ret mange kunder, fordi vi har også mange forskellige prisklasser. Altså, vi har både Philip og Daniel og Alfred og nogle af dem, der altid har været her, og mig. Men vi har også rigtig mange unge, nye folk. Og det er klart, de unge, nye mennesker, som er nyudknækket fra vores akademi, som stadig er i deres teenageår, de koster ikke det samme, som jeg koster. Ja, ja, ja. Og hvis du har forskellige prisklasser, så kan du også facilitere og tilbyde forskellige opgaver til kunder. Smart. Det er meget smart. Og det er jo det, for dig. Så I heller ikke mister, du ved, de kunder? Vi mister ikke kunder, fordi vi holder fast i volumen. Så den dag, at vi laver en... Men hvad gør man så, når du løber rigtig hurtigt rundt, men du har for mange hænder ude på de forskellige projekter, men der kommer folk ind fra siden af og siger, jo, vi vil gerne have det her, men I kan ikke gøre det, fordi der er desværre for meget run. Altså, hvis kapaciteten ikke kan følge ja, med, så... Det. Så kapaciteten kan ikke følge med. Har du prøvet at være i det? Ja, det er jo grundlæggende facilitatoren for min stress. Det er jo at tage for meget ind, tage munden for fuld. Ja. Og det er min evige kamp. Det er at kunne sige nej. Ikke at have været ja-hatten altid. Fordi vi har stået i mange situationer, hvor vi står på en optagelse, og kunden siger, hey, kan du lave det her i næste uge? Hvor vi så endte ud med... Hvor du bare har lagt i ABK. Ja, ja, selvfølgelig, vi kører, min bror. Ja. Okay, så kører vi døgndrift en uge mere. Ja. Og så en uge mere, og så en uge mere, og så en uge mere, indtil at der er en eller anden, der får et panikanfald, som så heldigvis i den her situation har været mig. Jamen, der er det problem igen. Heldigvis dig. Og jeg vil hellere have, at det sker for mig. Ja, det sker ja, for en anden. Men det er derfor, det sker for dig. Måske. Men det er jo også det, jeg arbejder fordi med. Fordi du ikke passer på dig selv. Og lære at sige nej. Og det er det, vi arbejder meget med nu. Sige, når en kunde kommer og siger, hey, vi skal have lavet det her med det samme. Jamen, hvis kapaciteten ikke kan følge med. Bare lige huske, Adam, for at du kan passe på dit hold og dine mennesker og alt det der, ikke, så skal du først og fremmest passe på dig selv. Og det er det, fordi jeg gør med hvis du ikke er den bedste version af dig selv, så kan du ikke være den bedste version over for dem. Præcis. Og det er derfor, jeg ikke er på kontoret hver dag lige nu. Har babybror. Skal I lave serie snart? Ja, det skal vi nok. Det var det, at skejsen er. Det ved jeg ikke, om det er. Der er omsætning, jeg ved ikke, hvor meget profit der er i det. Immaterielle rettigheder og alt muligt, hvordan du laver kontrakterne og sådan noget. Det er svært siger at sige. Siger du til mig, at der er penge i musikvideoer? Nej, men vi laver heller ikke så mange musikvideoer. Nej, det er det, jeg siger, du ved. Folk har misforstået det der med, at der er penge i musikvideoer. Jeg tror, du sagde det lige før, content is king, og det er det, vi går op i. Vi går op i content. Og lave kvalitetscontent, men også hvad, at have høj volumen. Hvad er fremtiden for Blond Ink? Fremtiden for Blond Ink er, at det her setup, vi har her, skal blive større, men heller ikke for stort i Danmark. Men så skal vi copy-paste i mange forskellige byer, også i udlandet. Sådan have en blueprint for det, ikke? Jo. Ligesom en Gorms Pizza, der blev solgt for 40 mil, kun fordi han bare havde sådan en blueprint, som bare kunne gøre, at du kunne bare trykke på en knap, så kunne du åbne en her. Og det er noget af det, jeg synes, der er mest interessant ved nogle af de der madsteder. Nu kender jeg selv en, der har et madsted, som har sådan 8-9 butikker. Og det er interessant at se, hvordan han bare kan åbne og åbne og åbne og åbne. Og det er jo det, der gør sådan, at kapitalfonden synes, ting er rigtig spændende jo. Fordi at nu er der negativ bankrente og alle de her forskellige ting. Ja, så det bedste, de kan gøre, det er enten at gå og investere i aktier, whatever, eller at du fucking hive dem ud af banken, eller gå ind og investere i noget. Ja. Og hvis I kan have en blueprint fuldstændig en til en for, hvordan Blond Media fungerer, og hvordan den vil fungere et andet land, og have en skabelon for det med, jeg ved ikke, hvor mange siders PowerPoint. Det er det, der kommer til at gøre sådan, at jeres værdi kommer til at være rigtig høj. Og det, der gør sådan, at I kan åbne flere steder. Så jeg ved ikke, om I allerede gør det, men min bedste råd til jer, det er at finde ud af at bruge rigtig mange timer på at lave det blueprint, som er snorlig, ligesom en fucking McDonald's håndbog. Og hvis I kan lave det, så kan I godt rykke på de der ting hurtigere, end I faktisk måske havde troet, I kunne. Altså, vi har mange ting, der kommer nu. Der fordi det er jo, du siger, at du skal ansætte flere og flere mennesker alle mulige steder. Og hvis de har den der McDonald's håndbog, Blond Media der, eller undskyld, Blond Ink,
så kan I lige pludselig rykke. Men hvis I tror, I skal komme ned og lære dem, og dit og dat og alle de der ting og sådan noget, det kommer til at tage lang tid. Så det, hvis I ikke allerede laver det som I bedste råd til jer, hvis I skal nå de ting, ikke fordi jeg skal lyde som en guru eller noget. Nej, men du har ret. Men det er jo det, der er spændende, for så kan komme de der penge og kapitalfond, whatever, af investorer og alle de der ting, som I måske allerede lidt har. Har I det? Ja, nej, det har vi ikke. Jeg tror ikke, vi er heller ikke interesseret i det. Nej. Vi er interesseret i at lave det her. Ja. I mange lande. Jeg er interesseret i at kunne facilitere og skabe muligheder for unge mennesker i rigtig mange lande og i rigtig mange byer. Og gøre det endnu mere aktiviteten op. Og få bare få pumpet unge mennesker op. 100%. I deres kreative A-game. Altså det er det, det handler om for mig. Og det tror jeg ikke, du behøver at investere for, fordi vi kan godt finde ud af at skabe profit, og vi kan godt finde ud af at skabe kapital selv. Mm. Vi kan godt sælge vores brand, og vi kan godt sælge over vores kapacitet. Det er altid vores problem. Vi har aldrig haft problem med at sælge. Nej. Vi har altid haft problem med at følge med. Men føler du ikke nogen gange, at hvis der kom kapital ind, du ved, at I kunne rykke hurtigere? Nej. Det tror du ikke? Det tror jeg ikke. Det handler meget omkring kapaciteten, og det handler meget omkring, og hvordan fungerer dine processer internt. Og det er det, vi arbejder rigtig meget på lige nu. Og der kommer snart en software, som vi er i gang med at lave, som er Blonde Tools, som ligesom kommer til at være den håndbog, du snakker om. Ja, okay. Hvor at du i virkeligheden bare skal downloade en software, og så vil du få al information ind. Det er det. Og så er der vores markedsføringssystem, som ligesom skaber jeres kunder. Ja, jeres skole også. Jeres, præcis. Jeres kursus og alt det der. Og programmer og alle de ting. Ja. Så det, vi er i gang med at bygge det op sådan, at det kan skaleres. Men det skal heller ikke forhastes. Nej. Og det kræver 100%, at jeg også har det godt, når det skal gøres. Man, du har lagt den til folk i dag. Tak. Det har du virkelig. Du har givet ud af dig selv hele vejen rundt, og jeg ved, når folk lytter til det, så bliver de inspireret til, at de også kan gå ud og starte som i 15 år og tage billeder på diskotek, og måske der er nogen, der står og griner og tænker, du galt en nørd. Men nu om dagen, bro, ikke? Starte her jo. De behøver ikke være på diskoteket mere. Nej, men det der er med det, som jeg også vil fortælle mine børn en dag, hvis jeg får nogen, det er jo, at en gamle dag var nørd en negativ ting, og nu er det blevet en positiv ting. Du mødte lige Mikas. Ja. Vores CTO. Ja. Head of Technology. Ja. Han er, jeg ved ikke, bro, 18 år gammel. Men bro, det er det nye end. Ja. Altså for mig, jeg kan ikke snakke for andre. Mm. Og jeg synes, det er fucking nødvendigt, hvis folk render rundt i skolerne, du ved, og føler sig som en negativ nerd, bro. Fordi sådan der, hvis du er en nerd, ikke, du er den sejeste. Du er fucking sej. Fordi du er nørdet ting, og går op i noget, og er passioneret, og være nerd omkring sådan noget. Det er det sejeste, det waggeste, det er det der at rende rundt og tro, du bare, jeg er fucking sej og sådan noget. Fordi det har jeg selv rendt rundt, da jeg var ung, og var sådan en, fuck, hvor vil jeg bare ønske. Jeg hvis nørder du til gengæld musik og sådan noget. Hvis du på klub, så var det jo det, du... Nej, men jeg nørder du til gengæld musik. Ja. Det var også det, der fik mig frem, jo. Ja. Har ikke nogen, der kunne fuck med den altså, musiksmag, jeg havde, og de ting, vi lavede, da vi lavede DDS, jo. Altså, overhovedet vi breakede fucking alt. Altså, ej, det var nytænkende. Ja, præcis, vi var game fuck. Ligesom I også gør, altså vi bare sådan, det er vores ting, det er vores stil, vi gør det bare. Ja, det tror jeg er det vigtigste også, at man virkelig følger sin intention, og den intention, du har, kan godt være forkert, som vi snakkede om før, men så gør det forkert, træd ved siden af. Vi har lavet mange fejl. Det har jeg. Jeg vil bare ønske, men det kan man ikke, men jeg bare ønske, at alle de ting, du ved, jeg ved nu, vil jeg bare ønske, fuck, det vil jeg bare ønske, jeg vidste det dengang. Men det er jo det, vores program, det er det, vores akademi er. Det er, det er dejligt, at det os, bliver spurgt nogle på ting over. Præcis. Alle de fejl, jeg har lavet de sidste 10 år, dem kan vi lære folk nu. Og så kan alle de unge folk, som er altså lige så unge, som dengang jeg startede med at tage billeder på klubberne, de kan sidde herinde og have en fuldtidsstilling og tjene en ordentlig løn og lave det, de drømmer om. Der lagde du den sgu. Jeg tror, at hvis folk lytter til vejs ind med den her podcast, så kan jeg love dig for, at kommer der dumper nogle ansøgninger ind. Det håber jeg. Men du har solgt der kommer også mange. Der var 300 ansøgninger ind sidste gang. Jeg skal sige tusind tak for at invitere mig herind og samtalen og det hele. Og det har været virkelig fedt at høre hele historien. Og jeg møder dig igen. Vi har ikke set hinanden noget tid. Folk, der har været corona. Ja, men også folk har haft travlt jo. Jeg har haft travlt. Jeg har haft travlt. Og så bare til alle lytterne, at hvis I stadig lytter med, så er jeg bare glad for, at I gør det og bliver ved med det. Og husk at dele den, send den rundt til folk, fordi at, der er masser af ting at lære i den her. Og især fordi der er så mange mennesker i den nye generation, som rigtig gerne vil arbejde i det kreative erhverv. Og det er sjovt, nu vil jo alle være en rapper, eller være en kreativ, eller være i den her branche, dit og dat og sådan. Og det er også okay. Mm.
men uden at du ved, dræbe den og sådan noget. Det er ikke alt, der er bygget til det, men her har vi måske noget, 100. hvor at man kan fremskynde den der proces, og ja, måske finde ud af, om man hurtigere er sådan, okay, har jeg den, eller har jeg den, ikke? Mm. Og så ud over det, bare mærke efter, du ved, hvad du ægte føler, ikke kun gøre det for the cloud. Du skal ikke gøre det for the cloud, du skal gøre det, fordi du føler for dig. Der er for mange mennesker nu om dagen på grund af Insta, dit og dat. Som gerne vil være noget, de egentlig ikke vil være. Ja. Du ved, det er sådan lidt, de gør det, fordi det er kulturelt accepteret, eller sejt, eller et eller andet sådan lidt, bro, det behøver du ikke. Mm. Sådan at du er cool nok, som du er, og det du gerne vil, om det er at strække fucking sokker, eller whatever det er. Det er en sej ting, forstår du, hvis du føler den. Ja, 100%. Så det var bare min sidste, du ved, ligesom ting, jeg vil sige videre for hele podcasten og sådan noget. Det er wise words. Altså, jeg har i hvert fald gået igennem mange drømme og mange tanker. Jeg troede, jeg skulle være fotograf, troede, jeg skulle være instruktør, troede, jeg skulle være en mulig, men det er også okay bare at være en god sælger. Præcis. Og omgive dig med nogle mennesker, som du respekterer, og som du gerne vil hive frem. Og du skal respektere din egen rolle. 100%. Det skal du virkelig, Fordi mange gange kan man rende rundt og føle sig som en joke. Ja, men det kan man gøre i mange år. Ja, det kan man virkelig. Jeg har da også mange gange tænkt, fuck, hvor du, altså, er du bare var helt brændt af, eller hvad? Ja. Du ved, og så nogle gange så er jeg sådan lidt, okay, fuck det, du ved, vi skal lige manøvre omkring det, ikke? Ja. Så tak for det hele, og det er mig, der takker. Vi ses til næste gang. Vi ses jo i morgen, jo. Ude i byen. Med jogging set. I barn. Come on. Ja. Vi ses, bro. Ja, vi gør. Tak for alt.